Blockbuster Boys, podcasten med ærlige holdninger og dumme værter. Man bliver aldrig helt gammel, den intro. Beautiful. Fantastisk smukt. Velkommen til Blockbuster Boys, første episode vedrørende Oscars 2024. Hvor har vi overstået rigtigt den her gang. Ja, vi får folk i panelet til lige at introducere sig selv. Starte herfra. Ja, Andreas her. Magnus. Og Christian. Og jeg hedder Troels, og jeg er primært producer på det her, men ellers så skal jeg nok også være med til lige at køre samtalen en gang og holde styr på planen. Ja, vi skal snakke om Oscars. Og vi har fundet en liste også, og vi har lige snakket om, hvordan vi vil gøre det. Vi kører bare igennem kategorierne, en af en. Og så hvis der er nogen, der har nogle indvendinger eller nogle hot takes omkring det, så bringer dem bare op, ellers kører vi bare igennem. Hvis der ikke er nogen, som lige har så meget tilføje, eller bare er enige, så kører vi hurtigt videre for dem. Og så vil det selvfølgelig også være tid lidt senere til, hvis man har nogle ting, som ikke bliver nomineret, måske, som man gerne vil have set nomineret, så kan man også få det ind. Yes. Jamen, skal vi bare starte det, som vi var kendt med? Vi starter med actor and a leading role. Ja. Det lyder godt. Ved I allerede hvem der vandt? Det ved I i forvejen, ja. Det er selvfølgelig Cillian Murphy fra Oppenheimer, men ellers så var der Bradley Cooper fra Maestro, så var der Colman Domingo fra Rustin, Paul Giamatti fra The Holdovers, og så var der Jeffrey Wright fra American Fiction. Nogle indvendinger? Takes? Jeg tror, det lå i kortene, at Cillian skulle vinde. Ja, det er helt fair. Jeg vil bare sige, jeg vil også give et lille form for shout-out til Paul Giamatti. Fordi at også en... hvis det var enten ham eller Cillian, der vandt, så var det perfekt også. Jeg håber lidt, det ville være Giamatti, bare fordi det er lidt mere underdog, lidt mere sådan... Ja, det var lidt mere et surprise. Ja, surprise take. Fair nok. Nej, men W. Ja, jeg tror ikke, der var nogen, der var overrasket over, at Cillian Murphy vandt. Nej. Og det er også fuldt fortjent. Velfortjent, ja. Det er det. Han er flot mand. Så går vi hurtigt videre til måske en, der er lidt mere kontrovers. Men det er igen actor in a supporting role, den her gang med Oppenheimer igen, Robert Downey Jr. Så var der Sterling K. Brown fra American Fiction, Robert De Niro fra Killers of the Flower Moon, Ryan Gosling fra Barbie, Mark Ruffalo for Poor Things. Og I ved jo godt, I would have liked... Du skal lige tæt på mikrofonen, tror jeg. Jeg vil gerne have, at Ryan Gosling vandt. That's my hot take. Mm-hmm. Altså, det er fuldt fortjent, at RDJ han vandt, men Ryan Gosling, det vil også have været fedt. Fordi det er bare han går virkelig all in på den Ken-performance der. Altså, som du selv nævnte, før vi begyndte at optage, så er Downey Jr.'s Oscar måske også mere en karriere-Oscar. Ja. Så selvfølgelig spiller han en god rolle, men den er måske også givet lidt mere, fordi han har haft en ret god karriere. Ja. Jeg kunne også godt tænke mig at se Gosling vinde den, især fordi det kunne virkelig have været sjovt taget betragtning af, hvad for en film han var med i. Det er selvfølgelig ikke det. Og det er også noget, vi kommer til at berøre lidt senere. Der er en lille kontrovers på nogle senere kategorier, kan man snakke om. Ja. Men der er ingen indvendinger der. Jeg synes, det er fortjent. Velfortjent. Helt med del med karriere også, at mange mente, han skulle have været nomineret for et eller andet Marvel-produkt. Ja, altså før det. Ja, altså der var mange, der gav det ham en shout for Endgame, hvis jeg husker rigtigt, med at her skal han fandme nomineres. Men det er jo også, altså Oscars, de er jo aldrig glade for sådan nogle produktioner der. Det giver plejer ikke. Det var rollercoaster-film, ikke? Ja, jeg føler, så Scorsese-film. Ja, han er ikke glad for. Det er de ikke så bekendt for. Nej, det er det ikke godt nok ikke. Det er, hvad der er. Skal vi gå videre til, igen, der var noget kontrovers, vi snakker om med hensyn til Barbie. Actress in a leading role. Mm-hmm. Der har vi Emma Stone fra Poor Things, Annette Bening fra Nyad, Lily Gladstone, Killers of the Flower Moon, Sandra Hüller fra Anatomy of a Fall, og så er der Carey Mulligan fra Maestro. Ja. Og der er jo en absence allerede, fordi der er ikke nogen Margot Robbie fra Barbie i nomineringer overhovedet. Det er lidt, altså... Det er selvfølgelig lidt, man kan jo sige, hvad man vil om vinderen, men at hun overhovedet ikke var nomineret, det er jo måske lidt at... Altså, jeg synes ikke, Margot Robbie burde have vundet den, men hun burde have været nomineret for. Nej, hun har nok ikke vundet, så Emma Stone, og for mig måske Carey Mulligan, havde nok også fortjent den mere, faktisk. Altså, jeg tror, det var mellem Emma Stone og Lily Gladstone, bare fordi der var mange, der tænkte Lily Gladstone, fordi hun ville være den første Native American. Ja, det er også rigtigt. Jeg vil sige, at jeg synes, det er fair nok, hun ikke er nomineret, Margot Robbie. Fordi når du ser på alle andre roller, der er nomineret der, så vil du se, at hvem skal hun erstatte? Ja, jeg tror ikke, det er en stærkt... Der er nogle ret gode navne, der er stærkt kategori. Hun skal erstatte Carey Mulligan, fordi Maestro er lort. Og det er bare... Wow. Hvad sagde du? Maestro er lort. Ja, det er vel fair nok. Okay. Det er jo fair nok. Så vi har i hvert fald... Du kunne godt have set, at Margot Robbie var der i stedet for Carey Mulligan. Det kunne jeg sagtens. Okay. Fair? Ja. Ikke noget mod Carey Mulligan. Nej, det er selvfølgelig ikke noget med... Altså, det skal jo siges, vi er en podcast med ærlige værter og dumme holdninger. Og dumme holdninger. Lige dumme holdninger. Det kan også bare have været sjovt. Jeg gad godt bare se en verden, hvor Ryan Gosling og Carey Mulligan vandt begge to, for så er det begge fra Drive, you know? Det er nu er du jo også en simp for Drive. Så. Ja, og Ryan Gosling. Men det var også et nice moment, at da Emma Stone vandt for La La Land,
Så sådan med Ryan Gosling, han sad dernede og smilede, og så nu vandt han igen, og han sad og... Han synes, virker det også er bare nok, som en ja. likable guy, Ryan Gosling. Ja, han er cool. Jeg synes også, det er... Altså, jeg ved ikke, hvor mange har set Poor Things herinde. Jeg har ikke fået set nogen. Der er ikke nu. Ja. Jeg har set. Ja, hun er fantastisk. Hun er, altså... Hvis, at den går til hende, det er også fuldt fortjent. Ja. Det er også hendes anden Oscar. Hvis jeg husker rigtigt, ja. Hvad er hun ellers så? Var det ikke Det fra var La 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 Land? La Land. Nej, selvfølgelig, La det La nævnte Land, jeg. ja. Det var La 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 Land, La Land, jo. Det er heller ikke... Hvornår det var det? 17... Okay, 17 alligevel. Ja, den er lidt ældre. En eller anden grund til tiden, den flyver Altså, frem. Men det er også næsten, den er become reality, you know, at i La La Land, så er det ligesom For hende, der mig, bliver for mig der skuespiller. føltes 2017 som om det var sidste år, ikke? Ja, det var sådan, det var bare år siden, men det er også covid, det er hvad, 4 år siden. Ja, den er fint hurtigt. Er det ikke sådan i dag eller i går, at det var 4 år siden? Der var lockdown for... Er det lockdown? Jo, blev det tror jeg. sådan, Den startede jo sådan, hvor det i Kina, den startede der sådan tidlig februar eller sådan noget. Ja. Og så var det i gang i marts, ja. Det var slut Det var marts, ja. 11. marts. Så om et år, så er det et halvt år tid siden. Ja, på uge. Damn. Nå, For i fælde. speaking of actresses. Supporting role. Og der har vi så, igen, vi har en Emily Blunt fra Oppenheimer, Shock. Danielle Brooks fra The Color Purple. Så har vi America Forever fra Barbie. Jodie Foster fra Nyad. Og så har vi Davine Joy Randolph fra The Holdovers. Vinderen var selvfølgelig Davine Joy Randolph fra The Holdovers. Ja. Men igen, Oppenheimer, at der er nominees. Den eneste, der ikke lige blev nomineret, det er Margot Robbie. Er det ikke 9. gang, at Emily Blunt, sådan 8. eller 9. gang, at hun ikke vinder en Oscar? Hvor Er hun nomineret? Det kan jeg lige prøve at se. Det synes jeg, fordi det er et eller andet med, at hun sådan 8 gange i streg nu er nomineret, men hun har ikke vundet noget. Altså, hun er den moderne DiCaprio. Den old school Games to DiCaprio, Game. ja, eller new Games school to Game. DiCaprio, ja. The Games Game, ja. Games to Game. Men det er lidt sjovt, at America Ferrera er nomineret, og så birolle, og Margot Robbie ikke er for hovedrolle. Det er sådan... Ja, det er lidt sjovt. Nej, men Altså, jeg forstår det heller ikke for American Ferrera, fordi at hun er så... Hun har så mange bedre film, hun kan være nomineret for. Og så er hun nomineret for den her, hvor hun sådan er bare stoneface næsten hele filmen, og sådan Okay, meget kedelig rolle. Det er hendes eneste... Emily Blunt, det er hendes eneste fra Academy, faktisk. Nå, Hun har været nomineret i BAFTA mange år, så Nå, hun har heller ikke vundet. Hun har været en Golden Så Globe, faldt det bare ingenting overhovedet. Nej, så er jeg bare hun har fucking mange nominations, og hun har 3 wins eller sådan noget. 4 wins. okay. Og der er flere, der er gået ned. Men ja, der er jo fucking mange Ja. awards. Så. Nå, så- men ja, Academy, der er det første gang. hun er Nå, så nomineret. lukker Jeg op vil igen. sige sådan, Fair nok. nu kommer vi også igen tilbage på Barbie. Det virker som om, at det er meget kontroversielt, at den ikke fik noget overhovedet. Jeg tror ærligt talt, at jeg nåede den film mere end min kæreste gjorde, fordi da hun så den, der var det mere til at sige sådan, ja, den var okay. Jeg tror, jeg havde det mega sjovt, fordi Gosling, han var så grineren der. Han var fantastisk. Det. Også en carrier. Og som jeg også har snakket med mange af jer, men også og kammeraterne, det var som om, den skulle have sluttet lidt før. Det var som om slutningen på den dræbte den en lille smule. Noget pacing, der må godt kunne have været. Ja, Jamen, der er en sådan sidste joke, der er lidt hvor de unødvendigt. måske lige sådan... Måske lige ikke lige have nappet den der. Den gav ikke mening. Den kunne man godt have undladt. Ja, det er hele den der gynekolog-joken der til sidst. Ja. Nå ja. Men ja, nok om det. Det er Lad ikke os, første gang, ja. vi Lad os- ser en film, der falder sammen til sidst. Ja, Nej, det er der mange film, der, når de prøver at få længden og prøver at få det der... vi snakker nok lidt mere med Barbie når lidt det kommer senere. til- Det kommer vi, ja. Det er i hvert fald ikke sidste gang, Original. vi får noget fra Barbie. Det kan jeg afsløre. Nå, videre til animated feature film. Skal vi tage den også, eller skal vi over? Lad os gå den. Okay, så har vi The Boy and the Heron fra Miyazaki og Suzuki. Så har vi Elemental fra Peter Sun og Denise Ream. Nimona fra mange navne. Bruno Quain, Ryan Zachary. Robot Dreams fra Pablo Berger, Ibon Comensana. Estape og en, der hedder Tavia Diaz. Yes. Spider-Man Across the Spider-Verse fra Powers, Thompson, Phil Lord. Fedt navn. Christopher Miller og Amy Pascal. Vinderen, den ved I nok allerede også, hvem der vandt der. Det var jo overraskende. Det var i hvert fald ikke Spider-Verse. Det var Boy ikke Spider-Verse, Spider-Verse, og det overrasker jo ikke nogen. Men det er også... Nej. Det er også fordi, det er hans sidste film. Ja, det er jo muligvis Så- med Saki's sidste film, så der lå i kortene, derfor. så snart han sagde, I'm gonna make this shit, så viser man jo godt, okay, fint. Across the Spider-Verse har ingen chance her. Men det er også bare... Jeg har ikke selv set The Boy and the Heron nu. Jeg har hørt fra folk, at den skulle være god. Ikke Ikke det bedste Studio Ghibli, de har lavet. Jeg kunne godt have tænkt mig at se Across the Spider-Verse vinde, fordi jeg synes, den var så unik. Men jeg tror også igen, det er sådan en karriere-Oscar. Ja. Ja, det er Det det er nok. muligt hans sidste, så er det sådan et Altså, okay, Jeg tror også måske, hvis jeg skulle gætte, så jeg tror også, Oscars gerne vil måske have den kørende, den der streak med, at de har der med, at nu er de også lidt mere... Vi har også nogle nominerende og nogle vindere fra, som ikke bare er amerikanere. Ikke? Så kan de gøre det igen, Jamen, som de gjorde med... jeg vil også Parasite. sige, at Akademiet, de elsker også at slutte pik på Studio Ghibli. Det er helt utroligt. Ja, okay, fair nok. Altså, det, Der er ingen censorship herinde forresten. Nej, altså, det er ja, puha. swear words. Jamen, altså, ja, men det er helt utroligt. Altså, vi snakker om lige snart, vi stod, at en Studio Ghibli-film var nomineret.
så vinder den. Ja, så er det sådan set tabt. Den tabte til Walter Goggins i 2006. House Moving Ja, det er rigtigt, ja. Nå, ja. Walter Gromit slog... Top House Moving Castle, virkelig. Ja. mod Walter Gromit. Gør nok virkelig en god Gromit, film. Men Waller og Gromit er altså også banger. Det er altså også en Ja, banger. det Ja, er ret Det bange. er virkelig en god film. Nå, men hvis vi havde Jeg var bange for dem som barn. hvis vi havde en Lukas i studiet, så har vi nok haft en lang rant. Ja, vi har haft... Han Der er er dog til Lukas, men han er her godt nok ikke i dag. Nej. Nej, altså jeg vil sige, at det er selvfølgelig fair nok, at Miyazaki han får den, men jeg synes, at Across the Spider-Verse var noget så unik, både i den måde, som den er lavet på, dens animationsstil og så videre. Ja, måske også, man kan også sige, at det var lidt et springe forud for Marvel, ikke også? For det er sådan, nu bruger de lidt noget andet også. Altså et helt andet format. det Og man kan jo se sådan, at hvis med Marvel, når der rigtig mange kritiserer Marvel, men hvis du tager en Marvel-karakter i hvert fald, det skal man huske på, med Spider-Man har, hvis man laver en god historie, så kan de altså godt vinde alligevel. Selvom det er en Marvel-film. det er også, altså, de tager Into Spider-Verse og Cross the Spider-Verse, de var bare så unikke, eller sådan. Så fede de var innovative. og virkelig gode karakterer. Ja. Det er måske også noget, som nogle af Marvel-filmer mangler nogle gange. Jeg tager ikke altid karaktererne er super dybe og spændende. Hvad er det især i den nyeste fase af Marvel, der har de godt nok haft en helvedes masse stinkers. Efter Endgame, så er det godt nok været på vej ned. Ja, det er nogen, der vil mene. Ja, altså, der er jo et par få dubs, vil jeg sige, men der er langt flere stinkers, end der er dubs. Ja. Altså, jeg var personligt selv en fælde af The Eternals. Jeg kunne godt lide The Eternals. Der er rigtig mange, der hader The Eternals, men jeg kunne faktisk godt lide den. Jeg har faktisk så til den 2 gange. Ja, du har også en rigtig kort attention span. Så det... Hvad mener du? Jeg skal videre. Jeg skal videre, ja. Men, efter Animated Picture, så har vi Cinematography. Og igen, no surprises, vi har Oppenheimer, der er nomineret. Så har vi El Conde, Killers of the Flower Moon, Maestro og Poor Things. Det synes jeg også, det var også, er det ikke et ret free win til Oppenheimer? Jo. Fordi altså, det igen, det er mange gode film, der er nomineret, men altså... Altså, lige det kommer til Cinematography, så den er ret svær at... Så synes jeg, den er ret svær, fordi altså, der er det også sådan for mig, at så længe det er sådan, altså Poor Things, Oppenheimer eller Killers of the Flower Moon, en af de tre, hvis de vinder, så er det meget solid. Man kan egentlig tænke på, at jeg så mange ting med det her med Oppenheimer. Kan det godt passe, at de havde de der kæmpe store hjul, når de skulle ind i biografen? Altså, hvor selve... Ja, det er de der gigantiske IMAX. Ja, den er meget større end normalt. Altså sådan kæmpe store. Ja, når det er IMAX, det er gigantisk. Det er jo vanvittigt. Altså, jeg føler sådan en film som den der ene, man burde se i en IMAX-biograf. Ja. Den eneste IMAX-film, jeg har set, det er Dunkirk. Det var også worth. Ja. Ja, det kan jeg har endnu ikke oplevet IMAX. Jeg har ikke selv oplevet IMAX endnu. Det var fedt med Dunkirk i hvert fald. Kan det passe, at man kan ikke få det, hvor kan man få det? Der er en i Aarhus. Aarhus. Bruns i Aarhus. Var det ikke... Det var der, jeg så Dunkirk i hvert fald. Ja. Det er også en god film. Ja, det var virkelig en god film. Virkelig god film. Nolan, der Nolan cooked. Er det... Always cooks. Ja, Cinematography, det virker som om, det var ret free. Ja, der er ikke nogen diskussion her. Så har vi endelig en kategori, hvor Oppenheimer ikke vinder. Costume design. Der er Poor Things, Barbie, Killers of the Flower Moon, Napoleon og Oppenheimer. Før vi tager nomineringerne, hvem der vandt her, er det ikke det her tidspunkt, hvor John Cena han kommer nøgen ind? Jo, det er det. Jo, det er det vel nok. Fordi det, skal vi lige tage address the scene in the room? Ja. Kan lige vise klippet til... Det kan lige komme op. Ja. Altså, der er jo et eller andet utroligt sjovt over John Cena. Personligt elsker jeg ham, og det tror jeg, de fleste mennesker gør. Man kan ikke have den, han er svær. Han er bare perfect comedic. Det er bare ærgerligt, man aldrig kan se ham. Ja, det er virkelig ærgerligt, fordi lige pludselig kom der bare et svævende kort ind på scenen. Ja, det var lige pludselig. Altså, så er det ud af det blå. Ej, men spøg til side. Veltrænet mand, det viser man jo godt. Utrolig sjov mand. Den mand er sådan 100% muskel. Men, ja, han er jo skåret i et stykke, også. Det er jo ren granit. Altså... Og så er han sådan meget stabil for at have været en wrestler. Ja. Så der er ham og The Rock, det er sådan de stabile wrestler. Bautista. Ja, Bautista, ja. Han er virkelig også god skuespiller. Jeg giver sige, du har de tre store... Det er de tre wrestlers. Næsten alle andre tidligere wrestlers, de har lost the mind spillet med. Bautista, han er fucking god. Bautista, han er en af de bedre karakterer i Marvel, hvis du spørger mig. Jeg synes, han er vanvittig. Er der nogen af jer, der har set en film, han er med i, der hedder Knock on the Cabin? Nej. Det er han med i. Han er også med... Han er ikke med i Knives Out? Jo, Thor. Der mener jeg nemlig, han er det en større rolle, han spiller i? For jeg har næsten udelukkende set ham i mindre roller. Han er Guardians of the Galaxy. Jeg vil sige, han er en af de leading roller i Knock on the Cabin. Han er også sammen med en vis velkendt rødhåret Rupert Grint. Nå! Ron Weasley. Du sammen? Ja, de to, de er med i filmen. Okay. Altså, de er ikke sammen. Nej, det var bare sådan, at vi stakkels Rupert. Men hvis I vil se en god film med Batista, så se Knock on the Cabin. Han var også rigtig god i Blade Runner, i de 5 minutter. Jeg vil sige, at i den nyeste Guardians of the Galaxy-film, igen, nu snakker vi om Marvel-film,
føler ikke, man kan undgå det. Jeg synes, han er virkelig god i træning. Han er rigtig god. Og hans karakter arc generelt som Drax er virkelig fedt, hvis du kigger på det. Guardians of the Galaxy 1-3. Han er altså en af de karakterer, jeg synes, der er bedre. Jeg har stadigvæk ikke fået set 2 og 3 nu. Hvis du ser 3'eren, så har han nogle lomterklæder klar, fordi jeg tror godt nok trist. Jeg tror godt, jeg hørte, at da den sådan kom ud, at der var meget sadness omkring den, i hvert fald. Det er sjældent, jeg græder over en Marvel-film, fordi den er for sørgelig i hvert fald. Jeg kunne ikke se det med Daniel, han begyndte også at stort ud. Ja. Nå, men tilbage til John Cena. Ja, back to Cena, før vi kommer i gang med nomineringen der. Altså, det er jo costume design, Jeg kan huske, at der var jo, det er ikke nogen hemmelighed, jeg var selv på ferie dengang, der var Oscar-nomineringer. Ja. Det første, jeg vågner til på Twitter, det er simpelthen en video af John Cena, der går sidenhen på scenen, og holder simpelthen det her lille hvide A4-papir foran sin ædlerdele, og jeg kunne simpelthen ikke holde masken. Det var fedt. Og da jeg viste det til Anna, som sådan, det gider jeg da ikke at kigge på det der, så siger jeg, se hvor stor han er. That's a lie. That's a goddamn lie. Så du klippet, hvor han sådan vralter ind på scenen. Ja, altså der var sådan stille og gående roligt, fra siden af, ikke også? Altså, den mand, han er så sjov, altså sådan, han kan være sjov, uden at sige det ord. Man kan godt se, han er wrestler også. Han er rigtig god til at koordinere det. Altså, der ikke er noget galt. Det stoler man kun med en wrestler, ikke for sådan noget der. Jeg ved, hvor meget sådan media attention det sådan har skabt generelt. Meget. Der var også mange på Twitter, der var sure over. Ja, jeg så der var rigtig mange, der var sure over det, ikke også? Altså, så fandt jeg lige der var nogle billeder eller nogle eller anden gang, hvor han er crossdresser afsted til en rolle eller for sjov eller I don't fucking know. Men der var en masse sjov jeg synes, jeg hørte en masse dumme meltdowns på Twitter, og det er der bare generelt på Twitter. Hold mig på Twitter. Jeg sad og spillede klokken røv om natten, klokken 2 eller sådan noget, 3 om natten, og så får jeg lige pludselig snap fra Simmer, hvor jeg bare kan se John Cena, der kommer gående sådan her. Ja. What the fuck, man? Jeg kan bare gå lige store trænet, men det er fedt. Ja, det er lækkert. Ja, det er du enig om. Nå, men costume design. Ja, costume design. Kan I huske nominerende, skal jeg have igen? Der kan godt huske det. Ja, jeg føler Sådan Men set. Napoleon, Oppenheimer, Killers of Flower Moon, Barbie, Poor Things. Jeg synes, hvem vandt? Poor Poor Things. Ja, det er... Jeg tænkte også, hvis der var nogle kategorier, hvor jeg var sådan, okay, lad være med at give den til Oppenheimer, så er det den, fordi... Så er det fordi Oppenheimer, ligesom, altså det er jo nogle fine kostumer sådan noget, men det er jo ikke fordi det er så svært at lave kostumer. Det skulle bare være relativt. Det er jo bare relativt normalt tøj. Det skulle bare være hvad hedder det, den time period. Jeg føler måske faktisk godt at Barbie godt kunne være. Hvis jeg skulle være tvær, så havde jeg sagt at den skulle Barbie. Jeg føler enten production design eller costume design, der burde en af dem gå til Barbie. Jamen så fordi Barbie har faktisk, man skal huske på at selvfølgelig er Barbie. Og Barbie er selvfølgelig baseret i vores virkelige verden på en vis grad, altså de skal have kjoler og sådan noget på. I Barbieland, der er det... Ja, det er virkelig, virkelig flot set, de har lavet. Og har virkelig formået at inkorporere det her fantasi-Barbie-univers virkelig fedt på en måde, der virkelig... Der vil jeg sige, der kan man godt høre, at du ikke vil se Poor Things endnu. Fordi, det har jeg ikke. Det sagde jeg også lige før. Ja, men hvis du når du har set den, så tror jeg, du meget hurtigt siger, ved at Poor Things skal vinde. Altså, det kommer vi til senere, så sig, uanset hvad jeg synes om Poor Things som en film, men Emma Stones acting og det virker som, du gemmer på et meget spicy take. Et hot take, der kommer ind. Og sådan the set og så videre. Det er fantastisk. Altså, det er virkelig smukt. Og, ja. Okay. Det virker til, at der er ikke nogen, der er specielt sur. Fuck Napoleon. Jeg har hørt noget med, at han skyder på en af pyramiderne. Ja, det gør han også. He bombs the pyramid. Hvad er meningen med det? Ved jeg ikke. All the writers I know that use top six, all cowards, eller hvad det I don't know. Jeg skal ikke lige hvad konteksten er. Det var måske synes det var lidt svært at producere, eller bare vise igennem karakter-actions, at Napoleon was actually kind of a bad guy, så de sagde bare, hvad så bare skyder ind de 7 vidunder. Altså, jeg har hørt noget med der er en ret lang sexscene der i os. Der er også meget sex. Ja, og jeg kan nemlig huske, at min kæreste nævner for mig, at min svigerfar havde tænkt sig, at vi to skulle gå i biografen og se den sammen, fordi min svigerfars kone ikke set med ham, og min kæreste fik set med mig. Så får jeg så vide, den her sexscene her, og så siger jeg til min kæreste, tror jeg virkelig faktisk ikke, jeg har lyst til, fordi jeg ved ikke, hvordan han reagerer, hvis jeg sad sådan med svigerfar og bare så Napoleon. Og så se Napoleon bare give hans bonepart. Joaquin Phoenix hakke den løs på skærmen, og vi snakker jo ikke bare et lille 40-tommer TV, vi snakker om en biografskærm. Altså. Du kan ikke hide from it. Og nej, det var bare moaning over alle de der Joaquin Phoenix, boning hører part. Hvordan fanden tror så, det var i bioen, at sidde og se Florence Pugh taget bagfra Cillian Murphy? Det var også derfor, jeg ikke gør sådan noget. Altså ikke biografen. Ikke til film, jeg ved, der That's why Dune 2 er den bedste. No sex. Jeg ser kun film uden sex. Men der er spoiler til dig, ja. Der er ikke nogen sex scener. Jo, det er det ikke. Jo, altså... teknisk set, men altså, det er jo ikke en fucking sex-scene. Det er bare ordene, der er en sex-scene. Så det er jo basically sådan, det er implied. Men ja, whatever. No spoilers. Ja. No spoilers, my man hasn't seen it yet. Ja, der har været nogen her, der har været spoilet lidt. I'm sorry. Stinky. Nå. Stinky bubu. Skal vi gå til directing? Yes. Og der er det nok heller ikke nogen surprise. Men der har vi Oppenheimer med Nolan. Anatomy of a Fall fra Justin Triet, som man siger det. Justine Triet.
Killers of the Flower Moon, Martin Scorsese. Poor Things, Yorgos Lanthimos. Og så er der The Zone of Interest med Jonathan Glazer. Og der tror jeg igen, altså, den var deserve for Nolan. Ja, det er også en karriere, også Det er helt klart. Og ja. altså, jeg vil også give et shout til hvad hedder det? Zone of Interest. Sådan dens unikke Ja, Zone of Interest, helt klart. Jeg har virkelig hørt kamera rigtig meget og godt directing. om Zone of Interest. Hvis der var noget, der skulle have slået Oppenheimer her, så var det jo nok Zone of Interest. Ja. præcis. Jeg har virkelig det hørt det så der, meget altså, kameraerne er sat op som sådan en skjult kamera, og det der, at, og jeg har også hørt, at instruktøren der, Jonathan Glazer, han også gik væk derfra, gik helt et andet rum, så det egentlig bare, skuespillerne gik bare der og lavede deres ting, så det var meget sådan, authentic, ja, præcis. Hvis der var en anden, der skulle have vundet, så er det helt klart den. Ja. Men Oppenheimer, Nolan, deserves it. Altså, jeg er også ret stor fan af Nolan, men altså helt klart, det er jo en film, hvor hvis der er en af hans film, der har fortjent en Oscar, så er det jo nok Oppenheimer. Det er lidt hans sådan magnum opus. Ja, Den er, det er det. Sloppenheimer. Men der er jo... Jeg kan ikke huske, Oppenheimer. Inception vandt den noget. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, i hvert fald Det ved jeg faktisk ikke Best Director, tror jeg. Interessant. Inception. Det var sikkert nomineret, men... Jeg har set på den. den kunne godt have i hvert fald, den må nomineret for noget directing nogle eller gange. cinematography eller et eller andet. Fed film. Lang film. Lang film. Men der er jo en... Inception eller Oppenheimer. Begge ting. But I love it. Men mens du finder det der, Troels, Ja, jeg kan så lige finde, har der er jo også en anden elefant i rummet, kan man sige, når vi snakker om directing. Med at der er nogen, der mener, at hvis Greta Gerwig blev snubbed. Det er rigtigt. Det er faktisk også noget af det, hvis der er en af de også, der har Det var- sagt det nogle det gange var- nu, men hun burde nok også have været i hvert fald nomineret til... Ja. Og... Havde hun virkelig en chance? Nej. Nej, men en nomination er jo stadig... Ja, nomination er stadig en anerkendelse. Men så igen, så tænker jeg jo, hvorfor vil du give hende en nomination? Er det fordi, at hendes film er virkelig unikt directed? Altså, jeg vil Fordi hvis du ser Barbie, og hvis du ser nogle af de andre film, så vil du sige, at de andre film er mere unik og lidt mere bedre directed. Jeg tror i hvert fald ikke, at af de film, jeg nu kender dem, der var nomineret her, der vil jeg sige sådan, at Zone of Interest og Oppenheimer, der havde bare jo ingen chance. Nej. Det var i hvert fald, jeg var nomineret til Best Directing. Best Directing, ja. Der var, udover Nolan selvfølgelig, så var der Justine Triet fra Anatomy of Fall. Ja. Scorsese, Killers of the Flower Moon. Ja. Poor Things, Yorgos Lanthimos, og så var der igen Jonathan Glazer. Jeg ved ikke, hvad for en film, du kunne fjerne fra den liste. Nej, heller ikke. Det er lige det, altså det er stacked. Det er Det er også, altså, Barbie har nogle fede ting, men har vi er det virkelig været heldige directing, ved der filmen? virkelig Og stand det er også bare, out? altså Scorsese, det er også bare, det er jo the man, altså Man, ja. Doji, ikke? Det er sådan lidt, han er svær, Han er jeg har ikke svær. set Killers of the Flower Moon, men Den er også virkelig godt lavet. Ja. men lige apropos Inception, den var nomineret til hele 5 Oscars, men vandt 2, men ingen af dem var Nolan. Hvad vandt den for? Den vandt i Achievement of Cinematography, og så vandt den i Achievement of Sound Mixing. Den er photography, det synes jeg også ikke. Den har Ja, noget. Best Motion Picture og Best Writing, det var der, hvor Nolan var nomineret. Den vandt han ikke. Okay. Så, men Ja. stadigvæk. Det var bare lige for at se nu. Yes. Er en interesse. Hvad er næste? Næste, det er documentary feature film. Den tænker jeg også godt, at vi kort kan Bare lige gå over den. touch. Ja. Jeg har set lidt af den, nemlig vinderen. Jeg skal sige vinderen nu. Det er 20 Days in Mariupol, det den hed. Ja. Og det navn, det I'm gonna butcher it, men Mstislav Tchernov, og så Michelle Misner, og så en Rancy Aronson Vil du lige sige det igen? Okay, Mstislav Tchernov. Tjernov. Yes. Ja. Og så var der de andre nominees, det var Bobby Wine, The People's President, The Eternal Memory, Four Daughters og To Kill a Tiger. Ja. Og altså, jeg har kigget på dem, altså det er jo klart også igen med tidsånden, så det var selvfølgelig 20 Days in Mariupol, men den er virkelig godt lavet. I se den gratis på DR. Man skal jo huske igen, som du selv siger, det handler også om, okay, hvad for en tid er vi i lige nu? Dokumentar, der er selvfølgelig det mega jo relevant. ikke kun med hensyn til også, hvor godt der er lavet. Det er det jo selvfølgelig også, men det, er også, det skal jo også have fat i en eller anden tidsånd. Altså jeg kan godt lide dokumentarer, men jeg må ærligt sige, jeg har ikke set nogen af dem her. Nej, Jeg har kun set noget af 20 Days in Mariupol, men den er tung, men den er gratis på DR.dk. Jeg kan også være at sige, at jeg glemmer, at Oscar stjerne-kategori omkring dokumentar. Det kan jeg også. Jeg kan huske, der var en dansker, der vandt for, er det 3 eller 2 år siden? Det kan godt passe. Det var en indvandrer, der havde lavet en sådan en rigtig fin sådan en animeret film om hans historie. Det var vildt spændende. Jeg kan bare ikke huske, hvad den hedder nu. Nej. Det var, jeg kan ikke huske, hvad fanden. Ja, den var god. Jeg kan huske, den så jeg med min mor på forsiden. Det tror jeg også, den vandt. Men jeg har ikke set nogen af dem, men igen, da jeg skulle predict, så tænkte jeg tager de Flygtning to om hedder det. Ukraine. That's a pretty safe bet. Så fungerer Ja, lige præcis. Det er tidsånden, og den er virkelig godt lavet. Jeg har set det igen. Jeg også huske, at de kom op på scenen og modtog deres pris, at de sidder og snakker om krigen i Ukraine og sådan noget, og hvor voldsomt det er. Og så nævner de også lige hurtigt Israel. Ja, der var flere, der kom op på vandet og lige nævnte. Den er nok lige lidt... Og så skyndte de sig. Jeg kan huske, at der var Billie var dem Eilish, fra- og så var der en anden, jeg så, der havde... Mark Ruffalo havde også en Palestine. Og der var også dem, der vandt for et eller andet for, jeg tror det var Anatomy of Fall og Zone of Interest, der også lige snakkede om det. Ja, Nå, men så er der documentary short det film. skal man passe på med. Og dem kender jeg slet ikke noget til. Så skal vi bare skippe den måske. Ja, hop over den. Film editing. Så er jeg tilbage igen i noget mere velkendt. Ja. Og der har vi Anatomy of a Fall,
The Holdovers, Killers of the Flower Moon, Poor Things og Oppenheimer. Mm-hmm. Og I gætter / ved, hvem vandt. Var det ikke Poor Things? I fucking hope not. Det var vel Oppenheimer, var det ikke det? Hvad siger du? Jeg tror, det er Oppenheimer. Ja, det var Oppenheimer. Ja, det var en woman, der vandt for Oppenheimer. Okay. Jennifer Lame. Nå, ja. Fuck, et træls efternavn. Altså, Det er, ja, L-A-M-E. Wow, hun er blevet mobbet som Lige ved barn. omvejen. Ja, Wow, hun er blevet mobbet som barn. desværre. Hold da op. Og, you know, deserved. Great movie. Look at her now, Og så vil jeg sige, though, Poor Things skulle ikke være nomineret for Best Editing. Damn. This man hates Poor Things. Du kan nok ikke så vild med den film, nej? Okay. It's a beautiful film. Og fantastisk. Skal vi have et segment, der bare hedder Simmer elaborates on Poor Things? Eller synes jeg faktisk, den kommer er til lidt... senere. Put a pin on that. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at høre det, fordi jeg skal lige bestemme mig for, om jeg faktisk har lyst til at se den, efter han har... Okay, du elevator pitch, om du kan få ham til at stoppe med at se den. Ja. Er det sådan? Ja, okay. Ja. Det synes jeg, vi gør. Men der er ikke nogen... altså, der er vi alle sammen enige om Oppenheimer. Den var helt klart. Det var well edited. Det eneste igen, jeg kan se, det er lang film. Ja. Lang film, det kan godt være lidt rough, også med mit attention span. Men så længe de er godt lavet, så kører det. Dune 2 havde ikke noget problem med, for eksempel. Den var så lang. Banger. Nå. Banger. Ja, det er næste år. International feature film. Der har vi The Sort of Interest fra the UK. Så har vi Io Capitano fra Italy. Perfect Days fra Japan. Society of the Snow fra Spain. Og The Teacher's Lounge fra Germany. Før du siger noget. Ja. Ved I, hvem der vandt? Det gjorde det sådan noget Sådan findes. findes Hvor åndssvagt er det, at en film fra fucking England vinder for Best International film? Ja, altså det er jo teknisk set Det er jo... not America, men Ja, I know what you mean. Ja, ja. Sådan, ånden af kategorien er måske lidt sådan non-English speaking. Er det ikke det, man sådan prøver at... Anatomy of a Fall, den var ikke nomineret, var den? Nej. Nej, det var nemlig fordi Frankrig, de havde... Altså hver land vælger jo den, de vil nominere den, til de Best nominerer. International. Frankrig, de har valgt en eller anden film end Anatomy of a Fall, så det er sådan, den er nomineret til Best Picture, men ikke Best International. Ja. Og Fucking franskmænd. Frankrig fucked up, ellers kunne den godt have vundet. Men det virker til, at dem, som var nomineret, så Sort of Interest var... Altså meget kan vi sige om franskmændene, men de laver virkelig god mad. De har også mange gode baguette, film, oui, oui. sådan, Croissant. you know, allegedly. God film. Jamen, de har ligesom French New Chocolate. Wave, Den synes jeg, den er virkelig god. Ja, Altså, de det var mest... Og når jeg snakker, de er urørlige med mennesker, og så de nævner den amerikanske mission med Kevin Hart, så bliver jeg så rasende. Det forstår jeg godt. Den er overhovedet ikke lige så god. Altså, dengang jeg snakkede med min lillebror om det. Det er den der med Kevin Hart. Nej, det er ikke. Nej, Hold så ikke op. Men hey, de lillebror kan også bedre lide Hobbit-trilogien, end jeg kan lide Ringens Herre. Ja, Det det er- siger og jeg det er også. også kæmpe- Det siger Nej, jeg det er også. et horrible Her take. står jeg elsker dig, men du har forfærdelige film bag. Ja, tak. Det var det første Det har vores første bad take. Nej, det var... Hobbit er... Ja, det kan vi også snakke om senere. Det er ikke noget med Oscars at gøre, heldigvis. Det var sådan det har en Lord of fucking the Rings. close to en Oscar. Det har Lord of the Rings, ja. Ja, lad os carry on. Yes. Make-up and hairstyling. Er Barbie nomineret? Nej. Er den ikke? Hvad? Oppenheimer er. Hvad? Poor Things vandt. Okay, make-up er også godt nok i Oppenheimer til, altså for eksempel Kelly Clarkson. Ja, altså, Poor Things, Golda. Kender ikke engang til. Maestro, Oppenheimer, Society of the Snow. That's it. Men det var Poor Things. Ja. Og Barbie er virkelig ikke nomineret? Nej. Nej. Altså igen, eller hvad hedder det? Maestro. I don't like it, men you know, the makeup og sådan noget, det er flot lavet. Hvem ser Men jeg vil også sige make-up'en på Willem Dafoe i Poor ser du Things, vandt? den er altså også rigtig Det er godt. også- Det var Poor Things, der vandt. Ja, altså, Ja. ja. Fair. Poor Things. Poor Things. Fuck. Alt med Poor Things, you know, set design og Oh my acting. god, Brilliant. jeg selv kigge videre i den næste. Okay, this is gonna be funny. Music, original score. That's free, ikke det? Ja, der var Oppenheimer, American Fiction, Indiana Jones and the Dial of Destiny, Killers of the Flower Moon og Poor Things. Hvor Indiana Jones stadig ikke den samme gode gamle melodi. Det er John Williams igen. Ja, det er John Jeg Williams. skulle lige have et shout. Det er derfor, jeg grinede. Det var bare sådan, what the fuck, hvad laver John Williams her? Bro, Det er bare som om, man ikke har hørt den Vi melodi kender ham. for Du er 40 år anerkendt. siden, 30 år siden. no way. Har I set Dial of Destiny? Nej, jeg ved har bare, at... Altså, I mean, it's not a great movie, men Jeg har det hørt- er jeg har hørt- jeg stoppede med Indiana Jones efter The Crystal Skull. Dial of Destiny er pivelendig. Jamen, jeg har hørt, den ikke er særlig god. Altså igen, alt Indiana Jones efter Post og inkluderende Crystal Skull er været lort. Jeg kan sige, Dial of Destiny er så dårlig, at du lige pludselig synes, at Kingdom of the Crystal Skull, ved at den er ikke engang så dårlig i forvejen. Hvad er det for en, hvor der er nogle nazister, der brænder i? Det er den Det er første. der. Den første, det var en god film. Ja, altså, hvad er det hedder? Raiders of the Lost Ark. Og så, Ja, ja, hvor det det var- bare Det er jo Var det bare number smelter? one. Jeg fik meget som barn. Ja, det er han med han face bare mask. smelter for- Ja, den var ret nasty. Det var ret ret ulækkert. nasty. Men ja, altså, Harrison Ford, get that bag, I guess. Ja. ja. Men det Så er der var, igen old. Music Original Song. Men det var Oppenheimer, der vandt. Ja, Oppenheimer vandt, ja. Okay, det var... Nå, det er også fair. Er det Banging sound. 4 eller 5 nu? Ludwig Göransson. Er det 4 eller 5, de har vundet? Oppenheimer. Vi kan lige lave et headcount. 1. 2. Jeg tror, det er 5, ja. 3. 4.
5, Ja. 6. Var det 6 indtil videre? Der var 6 indtil Okay, videre. der er simpelthen en, der bare Det er sådan er flot forbi det er bare mig, jeg har sweet. ikke lagt mærke til. Ah, Men, okay. men Det var der er en- ingen det var soundtrack en til af beskidte Oppenheimer. måske, men, Oppenheimer, fantastic soundtrack. Can't Hear the Music. Den er... Det er seriøst banger. Original song. Now we here. Now we get in Barbie. Fordi så er der What I Was Made For. Eller What Was I Made For. Det er den ene Barbie, der Det var også en fantastisk performance, Billie Eilish lavede til Oscars. Det er Billie Eilish det var meget bedre Phineas, der, vil jeg sige. fra Barbie. Og så er der The Fire Inside fra Flamin' Hot. Så er der I'm Just Ken fra Barbie, som skulle have vundet. Og så var der It Never Went Away fra American Symphony. Og så var der en Washashi, A Song for My People. Det havde seriøst været det bedste Det havde været nogensinde, så hvis sjovt. Ryan Jeg skulle Gosling- seriøst. Jeg havde ingen sådan, I didn't give a shit, for at være helt ærlig med sådan, best actor. Ja. Det var sådan færdigt. Jeg havde havde været- den, men jeg havde en drøm om, at I'm Just Ken skulle fandme have vundet, fordi Det havde that været would det have been mest funny. morsomme nogensinde til en Oscar Awards. Ja. Hvis I'm Just Ken vandt Over. for bedste sang Det var en over Billie fantastisk Eilish performance. i en, altså. i en film som Barbie. Ja, Ja. og når du tænker på kontekst på, hvor stor en rolle den der What Was I Made For, Ja, den ja. spiller i filmen. Og wow, det er en god sang. Det var en mega god sang. Ja, det er Men- altså, absolut ikke noget shade, Ja, men ja, jeg har bare ja, godt set ja. Ryan Gosling. Det kunne være så... Prøv at overveje hans ansigt, som bare fik en Oscar for... Hvad var det, han vandt? Golden Globe. For- var det. han Globe, vandt- han også Jeg vandt noget til... han er jo helt overrasket. Ja, det var Golden Globes, ja. Det var før. BAFTA eller Ja. Golden Globes, ja. Altså, han Globe, ligner tror jo jeg. til forveksling også, når vi får at vide, at vi gjorde det godt til en eksamen. Ja, når vi har fået den. Altså, okay. Jeg elsker I'm Just Ken, og jeg må indrømme, det var min most played song last year på Spotify. Det siger også rigtig meget om dig. Men jeg elsker den, og det kunne være fedt, hvis den vandt, men jeg føler også lidt mere, at What Was I Made For, den var var mere mere sådan, meaningful. mere deserved, mere Der sådan havde mening sådan at været, vinde der havde været for det. fucking riot, hvis den ikke havde vundet. Men Må jeg Ryan Goslings performance til Oscars med I'm Just Ken, det var fantastisk. det var Og Bo Burnham tilfældigvis den anden mest afspillede kunstner. Muligvis, ja. Muligvis. Muligvis, ja. Hvem sætter vandt for Best Music? Best Music, jamen, det var What Was I Made Billie For. Eilish. Ja. Okay, det var Billie Eilish, fortjent. Og det var også god, jeg vil sige, til hendes performance til Oscars, det var meget bedre end sangen var i filmen. Det var lidt mere sådan følsom til Oscars. Der kunne jeg bedre lide den, men Jeg synes, den var virkelig god i filmen. Altså, den var også god, det var den. Virkelig god. Og den fangede også virkelig momentet i filmen. Så kudos. Return to La La Land, så det et godt moment, da han performede I'm Just Ken, og lige fik Emma Stone til at synge i mikrofonen. Ja. My heart like that. Ja, det var vel anerkendt. My neurons have been activated. Nu er nok, du ved det. Nu er han activated. Den helt store Best Picture. Now get den into it. Er det Oppenheimer, der vandt den? Nej. Okay, just kidding. I ved alle sammen. Ja. Ja, Oppenheimer vandt den. Men den var op imod American Fiction, men der med var Fall, Barbie, The Holdovers, Killers of the Flower Moon, Maestro, Past Lives, Poor Things og The Zone of Interest. Og ja, altså der er jo ikke nogen sådan stor chok. Måske var den der med, at ikke, altså Barbie kunne nok have vundet. Det er det samme med Zone of Interest, skulle også godt have sagt have vundet, fordi det er også en hvad skal man sige, en type film, som Oscars plejer gerne at være glad for os. Og en god film. Men ja, der tror jeg ikke, der er så meget her hot take over. Maestro burde ikke være nomineret til det. Men Okay, Nej, så det synes jeg der var, okay. Så nu skal jeg skrive lige ned. det er bare fucking Simmers take. Bradley Cooper, der sucker his own dick. Så vi har så der er en segment, Så der er Maestro og Poor Things. og Poor Things. Du kan virkelig lide de film? Simmer Not my ikke opinions. Dem, we'll come back to this, fordi det Ja, er det transform. er ret spicy. Nå. Might ruffle some feathers. Mark Ruffalo. Ja, Marco Ruffalo som feathers. Okay. Det er en han. Det er en han. Oj! For helvede. That's beautiful. That's fantastic. Det tror jeg. Kan du, Er det ikke papir? Ligger der ikke papir derovre? That's brilliant. Der er et enkelt serviet. Ja. Here we go. Det er lidt som at... skal bare tage munden ned til. Well, Det var ikke et sacrifice derovre. that's Guinness for you. Prøv lige den igen, fordi Den that's a fail. Den er virkelig deserved, den der. Jeg mindst tror jeg det ikke ned stik. Ja, det mindste er der ikke noget, no tech got ruined, bare lige fra EU. Nu kan man bare smelle den. Ja, All's fine. legal disclaimer, nothing was broken. Nothing happened to me. Der er virkelig meget Guinness i luften. Ja, det er det. That's I love Guinness. Kan jeg få en tår egentlig? My guy, han er wet. For en 2 sekunder. Use some Guinness. Jeg er så glad for, at vi fik det der, jeg er så glad for, at vi fik det der på kamera. Nej, det kan desværre ikke se ned på hans Hvorfor bukser. tror jeg, at jeg bare gå ud over min Prøv lige at bukser? stand up. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera, men that's some wet pants right there. Wet shirt.
Guinness call me, I would like to do some sponsorships for you. This podcast is... Han vil bare gerne have gratis Guinness. Jeg kunne seriøst det. Hvis jeg fik gratis Guinness... Guinness og servietter. Legal disclaimer, det er den ikke. Men hvis den var, så har jeg... I would have become alcoholic immediately. Ja, forstår Altså, bang. jeg vil virkelig sige sådan, hvis jeg fik penge for at sidde og drikke Guinness og snakke om film, så havde jeg ikke været på uni. En life Nej, hvad fanden skulle man så... What's the point? out. That's a meaningful Betal life for at right blive there. fucking alkoholiker, ja tak. Nå, jamen. Nå, ja. Der var, Hvor kom vi fra? Best Picture? vi er lige Best Picture, ja, men igen, selvom det er den største kategori, så er vi alligevel sådan lidt... Ja, no Cool. shit. Der var altså, der er ikke det Der helt var store vist debat ikke om nogen det. Der er det eneste, vi kan debattere senere om, det er Maestro og Poor Things. Ja, det kan vi ind på i vores, I vores post Oscars. Post-Oscars. Der kan vi også snakke om andre end Oscars. Ja, der kan vi bare hjælpe lidt om... Previous Oscars, whatever, alt sådan noget. Men der er flere nomineringer her. Nummer. Production Design. Ja. Kategorier hedder det jo så. Og der er Poor Things, Barbie, Killers of the Flower Moon, Napoleon og Oppenheimer. Igen, Production Design. Altså man kan nok sige... Det var Poor Things, der vandt. Ja, det var det. Ja, simpelthen. Den swoopede bare. Man så Oscars, det var 3 træk, den vandt for alle de der set design, production design, alt det der. Ja. Det var... Napoleon, altså meget kan man sige om den, men hvis der er noget, den var sådan, hvis man sige, fair nok, at den fik en nominering, så var det nok den. Ja. Det er jo ikke noget med the film eller story eller noget. Nej, det er præcis. Det er ikke noget med Ridley Scott at gøre. Så. Jeg så faktisk en, da jeg fløj til Barcelona, der så jeg en, der sad og så Napoleon på flyet. Det jeg så lægger mærke til, han sidder 2 sæder foran mig, til venstre for mig, så jeg kan bare sidde og kigge med. Han skipper konstant i filmen. Ja. Så han tager de der 15 sekunder, der på Netflix, så hvis han lige keder sig, så trykker han lige 10 gange frem. Ja. Og så sad jeg sådan, altså, der var der ikke så meget film over det der. Og så kom jeg frem til en konklusion, det må være, fordi filmen er mega kedelig. Fordi, altså, ellers hvorfor skipper man så en film? I haven't watched it. Jeg har ikke set den. Jeg skipper personligt ikke en film. Ikke film, nej. Ikke på den måde. Altså, hvis det er film, jeg har set før. Ja, hvis det er hvis film, Ja, jeg hvis det er en film, du har set før, så skipper jeg. Men det har han tydeligvis ikke gjort, fordi han skipper sådan øjeblikker over, hvor de har rigtig meget dialog. Så skipper han bare den dialog, og så kommer der en scene, så skipper han lige lidt igen. Hvor lang er den? Hvor lang er Napoleon? Jeg ved ikke. Jeg lige prøver... Fordi jeg vil sige, nok over 2 da timer, jeg så Poor Things i biografen, ville jeg også ønske, at jeg kunne lige skippe 10 sekunder en gang med. Imens Det lyder som, du bare kan være skidt hele filmen. Nej. Stoppede han tilfældigvis, for ellers ikke se noget? Eller springer han også Ikke, derover? forhåbentlig ikke on the plane. Så meget holdt jeg ikke øje med ham. Nå, okay. Det vil jeg gerne være ærlig at sige. Jeg havde mere travlt med at se serie. Jeg havde downloadet Tæt-serien. Tæt? Den er virkelig sjov. Den er virkelig sjov. Den er mega god. Er den god? Ja, den er virkelig sjov. Hvor er Den er virkelig sjov. Den er på... Du kan se på Sky Showtime. Sky Show, okay. Okay, ja, Napoleon er 2 timer og 40 minutter, så den er... Det er højst sandsynligt en time for lang. Det er lang tid at sidde og kigge på Joaquin Phoenix. Ja, det er det. Hey. Jeg elsker ham. Jeg elsker Don't hate Joaquin. my man. I like det gør Joaquin Phoenix, men not the best role, to be honest. Jeg er ikke så vild med Napoleon, men det fortjener franskmand. Det gør han ikke. Ja. Er han franskmand? Napoleon? Ja. Det kan godt være, at han var fra Øst eller sådan noget. Nej, han er fransk. Han er franskmand. Du tænker på en anden øst. Wrong emperor. Nej, men det er fordi, jeg synes bare, der var en anden person, hvor en kendt fransk gut, hvor sådan, nej, han er ikke franskmand. Og jeg troede lige, det var Napoleon. Det er jo bare halvdelen af det franske landshold. Ja, true. Altså, hvor kommer de rent faktisk fra? Down south. Afrika. Okay, cool. Største af dem. Altså. Det er der ikke noget med. Ja, det er bare franske kolonier. Danmark har også en del folk, som ikke er etnisk danskere på landsholdet. Ja, det er meget kommet ikke at have importere spillere. Altså, jeg synes, det er sådan... Jeg synes i hvert fald ikke, at Pierre Emil Højbjerg, det er... Altså, Højbjerg er meget dansk, men Pierre Emil, det lyder godt nok ikke særlig dansk. Og der er også mange spillere, der bare har et efternavn, hvor man... Hvis ikke man vidste, det var dansk, så ville man ikke tro. Pione Sisto. Altså. Han kommer altså fra videre. Darami. Ja. men har I hørt det? Hvis du hører, sidst du snakker, han snakker med sådan en hardcore jysk accent. Ja, selvfølgelig. Det er fucking fedt. Nå, nu kommer vi ind i fodbold. Nå, jeg har lige skippet over nogle kategorier, fordi der er noget live action short film og animated short film. Bla bla bla. Bla bla bla. Der var en dansk film nomineret, en af dem. Short film, tror jeg. Og det er live action short film. Ja. Har vi haft Danmark represent? Ja, Night of Fortune, er det rigtigt? Der er Night of Fortune med Lasse Lyskjær Nør og en Christian Nordlyk. Den vandt ikke. Nej, den var bare nomineret, men... Nej, det tænker jeg, hvis den har vundet, så tænker jeg også, at det var overalt. Ja, så er den danske medie været. Parade. Danmark elsker, når vi bliver nomineret til, eller når vi bliver nomineret. Vandt druk egentlig noget? Nej, jeg tror ikke druk vandt. Er den amerikanske version kommet endnu? Nej, men jeg ved, de er i gang med at lave en her. Men næste kategori, Sound. Der har vi The Creator, Maestro, Mission Impossible, Dead Reckoning Part 1, Oppenheimer, og vi har The Sword of Interest. Ved I, hvem der vandt? Jeg vil give et specielt shout-out, for det var ikke The Creator, der vandt, vel? Nej. Jeg vil give et specielt shout-out til den film, fordi den blev... Jeg har ikke set den endnu.
Den skulle i hvert fald være nomineret ved kostymer og cinematography. Jeg har også hørt, den skulle være god, også i forhold til, hvor lavt budgetten Ja, altså det er en rigtig, rigtig godt lavet den? film. Gareth Edwards, ham der har lavet Rogue One. God film. Ja. Rogue One har også lavet den der, er det Chappie, eller... Han har også lavet Godzilla. Altså 2014. Ja, jeg kan ikke huske, men ja. Okay. Men, jeg elsker CGI, store CGI-monstre, der smadrer byen. Ja, der bare ser virkelig dårligt ud. Hvis I vil have et rigtig solid science fiction film, så kan jeg se The Creator. Jamen, jeg har også set den. Jeg hørte, den skulle være god. god. Space Jam. Sådan bare all right, story og så videre, men... Ja, det er god underholdning, vil jeg sige. Ja. God film. Ja, men vinderen var The Zone of Interest. Ja, og det er ja, jeg ved ikke lige med sound, altså om den gjorde noget specielt. Jeg har Altså, bare hørt så meget godt for det Zone of Interest. Ja, så lige præcis. Præcis. Så, men det var bare lige, om det var den kategori, eller om det var sådan en, vi skal bare lige give den et eller andet. Altså, den hype, jeg ser synes, ved det er Zone of fair nok Interest, med den sound. ser lidt det samme lige nu med den der Blood Lies, eller andet hedder den. Det skræmmer mig lidt. Sådan, den var virkelig god, hvis den får lige så meget opmærksomhed som den. Og jeg mener, den der, jeg snakker om her, det er en Netflix-film. Den er på Netflix. Det er nok A24, der har lavet den. I try not to watch Netflix-film. Irishman. Nå, men så apropos Godzilla, så er vi over i Visual Effects. Ja, nå ja. Er det der? Der er en Godzilla Minus One, Ja. og der er en The Creator, så der er en Guardians of the Galaxy Volume 3, så er der Mission Impossible, Dead Reckoning Part 1 igen, så er der Napoleon. Hvem tre vandt? Godzilla Minus One. Minus One, ja. Fordi det var rigtig underholdende, de gjorde op og tog mod prisen. Ja, okay, ja. De havde sådan nogle Godzilla-sko på, det var faktisk ret nice. Det så jeg egentlig godt på Twitter også. Det var faktisk ret cool. Ja, det var Godzilla Minus One, ja. Og det er Jeg har ikke set den film. Jeg har faktisk ikke set de 3 sidste Godzilla-film. Den nyeste, altså den der Minus One, skulle være fantastisk. Jeg har ikke set den endnu, nej. Men jeg har heller ikke. Men det vil sige, det er godt, at den vandt, fordi jeg kan ikke huske, hvad dens budget var på. Det var virkelig lavt. Ja, de har generelt ikke særlig høje budgetter. Og så i forhold til, hvor god, altså den vandt virkelig for best, visual effects. Men så var der andre film med 200 millioner budget, der men ja, den slog Napoleon og Guardians of the Galaxy. Ja, den har jo generelt ikke særlig høje budget, det er Godzilla-film. Nej. De har generelt ret lave budgetter i forhold til... Men det er også det, vi kigger på amerikanske film, der har de her kæmpe store budgetter. Ja, altså de der, hvis du tager Godzilla-filmen, der er produceret Legendary, altså dem der, hvad er det, Kong vs. Godzilla, og Skull Island, den der lille Monsterverse-ting, de vil lave, der har de jo helvedes stort budget, men det var fordi, de producerede Legendary. Ja. Men det var meget underholdende at se, at dem, der lavede Godzilla Minus One, de skulle bare tage imod prisen. De er ikke særlig gode til engelsk. Så jeg ved ikke, om det var ham, der var instruktør med ved den. Han tager et dokument ud, og så prøver han på at læse engelsk. Og det er meget svært, hvis du ikke har undertekst, at forstå, hvad han siger. Fordi så det lød lidt som os, der skulle prøve at udfolde os på tysk. Ja. Det Nicht gut. Det var ikke så godt. Sieg. Nicht gut. Vi går videre til writing. Adapted screenplay med writing. Ja. Der har vi nomineret Barbie, der har vi Oppenheimer, American Fiction, Poor Things og The Zone of Interest. Ja, ved I, hvad du vandt? Var det Poor Things? Oppen. Ingen idé. Det var American Fiction, none of the above. Det er rigtigt. Og det var lige en Oscar, der kom ud af den måske var plagiat fra en anden. Er det noget, der kommer ud? Det er The Holdovers. Nej, Holdovers, fuck. Never mind. I'm all switched Jeg har around. ikke set American Fiction. Det var lidt før... Ja, det er så i... Hvad handler den om? American Fiction? Bare lige sådan. Men den handler om en writer, altså en black writer, som synes, det er virkelig irriterende, at sådan, det black fiction, der kommer ud nu, det er nogen, der snakker mega sådan gangster, you know. Så, hvor han vil bare gerne... Altså, han er black, og han skriver, så burde det være nok, men det er det ikke. Og så vælger han at skrive sådan en mega sådan for sjov historie om det, og så ender det med, at folk tror, det handler om hans rigtige liv, og så skal han komme ud af det. Og sådan. Ja. Altså, den er god. Det lyder som om, at når det kommer til writing, så er det sådan, hvad skal man sige, så den er meget mere unik end undertegnet med Barbie og Oppenheimer på. Så den interest skulle måske også, men igen, den er jo baseret på... Jeg siger, det er interessant, Barbie er adapted, bare fordi det er en intellectual property. Det er altså, jeg tror, det er mere at gøre det med, altså det er mere at gøre det med, at den er written by Greta Gerwig og Noah Baumbach, og så nogle andre har lavet. Jamen, den er baseret, det er det, der stod, den er based on Barbie by Mattel. Så det er bare fordi, den er baseret på noget andet. Jeg vil sige på, at du kan adapt fucking... Jeg kan skrive en sætning på en kartoffel, og så lave det om til en film og sige, det er adapted. Men man har gæst, det giver meningen, den er adapted, fordi den er baseret på noget andet. Jamen altså... Men jeg tror, at det er mere baseret på os, altså ja, based on books, men det er også det der med, jeg tror også, det er noget at gøre med det der med, at skal lave et script om til et screenplay. Og det er jo ikke en original karakter, Barbie, de har fundet på. Nej, det er præcis, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg kunne virkelig godt lide den del af Barbie der, hvor de tog nogle af de her karakterer her, som var sådan blevet scrapped af Mattel,
og så brugte dem i Var det ikke serien. Allen? Ja, blandt andet, men også nogle af de der Barbier, der blev set som de underlige Barbier. Nå. Hvor der er nogle af dem, der, dem, der er blevet scrapped Ja. af Mattel. Jeg synes, det var virkelig sjovt. Altså, det kunne jeg virkelig godt lide. Det, der får mig til at flække grin mest, det er bare stadigvæk Gosling, der skal tilbage til Barbieland, hvor han flyver igennem alle de der sjove scener, der er. Og så John Cena, der lige pludselig er en havfru. Ja, love it. Altså, det var jo... Var han ikke en havfru sammen med Dua Lipa? Jo. Jo. Jeg så faktisk, jeg læste, det der gerne sige, jeg lagde faktisk ikke mærke til, at Dua Lipa. Jeg kiggede kun på John Cena. Ja, det er fair nok. Ja. Man kan også sige, hun blev måske lidt overshined, når der står sådan en flot, muskuløs mand lige ved siden af. Og sådan en havfru, ikke? Det havde jeg slet ikke regnet med. Nej. Ret vildt. Next writing, så er der original screenplay. I modsætning til adapted screenplay. Ja, Holdovers, ja. Og der har vi Anatomy of a Fall, Holdovers, Maestro, May December og Past Lives. Vinderen var Anatomy of a Fall. Og der var det her med Holdovers, siger du, at er det noget, der Der kom ud, det var... Jeg ved, altså, i Danmark tror jeg, det var dagen inden, altså... Ja, det var 2-3 dage før. Før Oscars. Okay, så tror jeg bare, det var lige inden, at det kom mere sådan... Frem kort før Oscars i hvert fald, at den muligvis var plagiat fra en... Kan jeg ikke huske navnene. En eller anden gut, der har skrevet et screenplay til en film, der hed et eller andet. Og så ham, der nu skrev screenplay til Holdovers, hvor det, altså, så ser man en sammenligning af en, og det er bare punkt for punkt det samme, men nye navne, ikke også? Ja. Og sådan andre lokationer og sådan noget, men det er det samme... Dyren, der har lavet de her allegations, er Simon Stevenson. Ja. Best known for working on popular movies Luca and Paddington 2, made the bombshell allegations in emails to the Writers Guild of America that were obtained by Variety. The screenwriter alleges in the missive that the Holdovers director, Alexander Payne, likely read a script for his eerily similar movie Frisco, when it made the rounds around Hollywood in 2013 on the industry's blacklist of most like scripts where it peaked at number 3. Så altså, det virker til, at det er noget, der sådan virker ligner et eller andet script, som han har lavet. Jamen, det er fordi, jeg så sådan en sammenligning med sådan hovedpunkterne, der sker i story, ikke også? Og det var very similar. Okay. Så, men... Ja, men nu kan jeg jo godt til de her copyright-sager her. Det er jo der er jo bare noget med line by line, og der er overwhelming evidence, så det... Ja. Men uanset om den er det, så er film stadig banger. Ja, lige præcis. Vi ser jo bare desværre med de her copyright-sager her. Det er jo ikke så tit, at der faktisk bliver taget action og sker en masse ting. Det er lige det. Det er svært med, når det kommer til nogle produktioner som film, så er det jo meget sværere at få den her sådan klar linje mellem, okay, hvad der er. Det script, der er blevet plagiarized, det var ikke fordi, det var en film, det var bare et script. Lige præcis. Så der kan jeg ikke huske, om det er plagiarized, der med, om det var Robocop, der også har været ude for noget lignende, med nogen, der har skrevet noget med den. Robocop plagiariserede Robocop. Der var noget med, at der er nogen af dem, der har lavet film, der har plagiariseret en anden mand, der har plagiat på en anden mand. Jeg tror, det var sådan noget i den retning. Det er H. Bomber Guy, der snakker om det. Du snakker om... Jeg kan ikke huske, det er ikke Robocop, tror jeg ikke. Det kan en science fiction. I know what you mean, ja. Og han nævner simpelthen der i videoen, der, at det er sådan, der er kun én sag, der er blevet vundet ud af alt de her... Nå ja, det er rigtigt. Det var helt... Ja, det var en tidlig med... Jeg tror, det var noget med Asimov. Ja, det er rigtigt. Det var helt tilbage sådan med alle de her plagiarism-sager, man ser, der en, der er vundet. Resten, det bliver bare sådan sagt. Det kan vi ikke gøre det. Det var et eller andet original med Robocop, hvor det var sådan, basically bare joinket ideen. Ja. Men det var alle kategorierne. Ja. Så det var de Oscars. Nu vil jeg gerne have section snart med Simmer, der skal overbevise mig om. Ja, jeg tænker, tage en lille pause. Vi kan lige lave en før vi tager en pause med en, prediction til næste Oscars, hvad vi har indtil videre. Det kan vi, ja, med filmen. Dune Part 2 vinder alt, den er nomineret i. Det skal den. Ja, jeg skulle lige sige, altså... Jeg glæder mig til at se Eric Cartman, der skal sådan nomineres for hans sang. For original song? Ja. Okay. Ja. Jeg tænker også klart, det bliver Dune Part 2 kommer til at sweep mange Oscars. Den er en masterpiece. Altså, jeg er jo virkelig blevet ødelagt af TikTok. Du ved det ikke TikTok. endnu, men... Min hjerne er virkelig sådan ødelagt af TikTok. Det er godt, Biden han banner det snart. Don't worry. Eller, han banner det kun i Amerika. Det er faktisk... Ja, men you know. Så bliver det er faktisk måske for det bedste. Så dør TikTok, man altså. Det er faktisk måske for det bedste. Så er lige Pornhub, det blev blokeret i Texas. Er det? Ja. Godt ikke på Texas. Nå, det der, jeg så også hvordan ved du det? Det er fordi, jeg følger med i nyheder. Jeg så også et meme med, at det var sådan, jeg bruger VPN fra Texas. Han bruger VPN fra Texas. Det er lidt billigere. At i Texas, at hver pornsite, det bliver bare redirected til en video af, Sidney Sweeney, der læser Bibelen. Du får sådan en pop-up, og så beder den om billed-ID fra enten kørekort, eller altså et mortgage, altså sådan virkelig sådan, du ved, virkelig dybe, det skal du sende til Pornhub, før du kan få lov at komme ind, så Pornhub har bare blokket det. Så no porn fra Texas. W. Skal vi have en lille pause, og så vender vi tilbage med måske noget med rundt omkring hot takes og predictions og Dune måske. Kan vi høre vores dejlige jingle igen? Jeg tænker, vi hører den, når vi kommer tilbage. Ja, præcis. Jeg er ikke sikker på, at jeg har mental kapacitet til. Willkommen til Blockbuster Boys, podcasten med ærlige holdninger og dumme værter. It's so good. Seriøst, altså internettet er fantastisk. Velkommen tilbage.
Kan du dele, hvordan du lavede den? Jamen altså, jeg var jo så smart, at jeg er helt imponeret over hvad AI kan nu om dagen. Og den kan simpelthen også lave jingles. Ja. Så jeg gik bare derind, og så fandt jeg free jingle maker. Man kan lave en gratis bagefter, så er det her, man skal betale for dem. Så er det her de 3 små koder, der er bag på de kort, der det får de sgu ikke. Så jeg satte bare en masse ting sammen. Så tænkte jeg, det lyder sjovt, så sendte jeg den. Og så var vi ved Vi har at en masterpiece. Det var beautiful. det er jo bare sådan noget, som vi kan. Altså, lave mesterværker. Det Andreas han er ikke så god til det, han spiller øl ud over det hele. Men, Hvordan har det med, at jeg spiller øl over mig selv noget med en jingle at gøre? det er ikke noget med jingle, det er noget med at lave mesterværker. Det var også altså det var Altså, mesterværk i sin egen ret. Altså, til gengæld så ligner pletten på dine bukser, du har pisset i bukserne. Det kan man godt se. Det er også sådan, at jeg pisser i buksen. Og det er jo meget perfekt. Er du sikker på, at jeg har pisset i bukserne? Jeg har You ikke didn't do it simultaneously. Jeg har ikke pisset i buksen. Det kan godt være, det aktiveret nogle neurons. Lige at spille Jeg tænker, jeg kommer ikke vand hernede omkring, så yes, pis. Pis. Nå. I stedet for at snakke om pis, så havde vi jo lige snakket om den sidste halve times tid her. Måske tage nogle hot takes. Vi har jo allerede noteret til, at Simmer, han synes både Maestro og Poor Things var, nu tror jeg endda, jeg quoter, lort. Maestro lort. Okay, Maestro lort. Sorry, not misquoting. Kan du lide Bradley Cooper? Jamen det er lige inden vi går i gang, så lige elaborate lidt på det her. Så Okay. hvis det er, jeg går ud fra, at der er nogle uenige stemmer herinde, altså, som måske kan modspille lidt. You know, Bradley Cooper, han har nice ting, men okay, Maestro. Så først har vi Maestro, ja. Bradley Cooper, han spiller hovedrollen, han har instrueret den. Jeg ved ikke, om han også har skrevet den, to be honest. Den føles meget bare som sådan sådan en narcissistisk måde, han bare... Det føles ikke som om han... Okay. Lige den første frame i filmen, der viser han en quote fra Leonard Bernstein, ham han spiller i filmen, hvor der står, jeg helt lige husker ordret, men noget med, at art, det skal provoke questions og bla bla bla. Men det er som om, at Maestro, den har han ikke lavet for at lave art, altså for at lave noget godt, han har bare lavet den for at få recognition, hvor det er sådan, han prøver bare at sådan sutte sin egen pik, og han, altså, okay, han er, Bernstein, han er sådan en queer mand, ikke også, der, altså, og så handler den om sådan hans komplikerede forhold med hans kone og hans elsker og sådan noget. Men så er det som om, vi skal udforske den der indre konflikt i ham. Men vi får ikke rigtig den at se. Vi får ikke udforsket den. Og det er tit, når der er for eksempel et tidspunkt, hvor han står og kysser en mand, og så kommer hans kone og ser det. Men sådan inden han kysser ham, så kan vi ikke rigtig se hans følelser, fordi kameraet er bare sådan bag ham, sådan lidt distant og sådan... Okay, Frost har en indvending. Vi ser Bradley Cooper kysse med en anden mand. Jeg skal se det. Det kan du godt lide. Der er meget homoeroticism. Skal vi se den film? Ja, vi kan godt se den sammen. Ja, jeg skal se den film. Men den er sådan... I guess det er også bare sådan the cinematography og directing. Ja, sure. Den er... Det er som om, den burde følge hans komplikerede liv og hans tanker og sådan noget, men bare kameraet, det er sådan så langt væk, og sådan, vi får ikke den der tætte kontakt til hans hjerne og hans konflikter og sådan noget, som man føler, man burde have. Så det er nogle gange, så er der nogle scener, som man føler burde være et payoff på et eller andet. Så det er både på et plan med hensyn til sådan cinematografi, altså hvordan den ligesom er lavet, men også det her med, at den skal forestille at være lidt af en biopic, men du føler måske, den er for meget Bradley Cooper ind over det. Det er som, ikke som om det er ikke som om han har lyst til at sætte sig ind i den her karakter, den her queer karakter, Leonard Bernstein. Det er som om, han bare gerne vil lave noget for folk til at sige, det var godt, flot klaret, det var mega godt. Og sådan. Okay. Han sidder Jamen, bare... altså, det er i hvert fald et take. Han sidder bare, ja. Altså, det er i hvert fald et take, som jeg tænker, det er valgt nok. Men I andre, så kan I bekende lidt med, om I har set? Jeg har ikke set Maestro. Men jeg kunne høre fra min kæreste så den, og hun sagde også sådan, den er ikke særlig god. Nej. Men jeg synes også, altså udover at den har været nomineret, så når jeg kigger på den her på IMDb, har den kun 6,5 eller sådan noget. Okay. Ja. Og Rotten Tomatoes var det 55 eller sådan noget. Så det er ikke særlig meget det er sgu ikke så godt i forhold til, at den er nomini for Best Picture, så er det sgu ikke så godt at lægge på Rotten Tomatoes på sådan en 55% eller sådan noget, 56%. Det er sådan relativt lavt. Prøv at udvide lidt på dit had til Poor Things også. Okay. Poor Things. Jeg var inde og se den sammen med min kæreste og min søster. Min søster, hun elskede den fuldstændig. Så du også Maestro-biografen? Nej. Okay. Og så var det hjemme på Netflix, eller hvor den er, tror jeg. Poor Things, den er Emma Stones skuespil og alle de andre skuespil, fantastisk, og set-design og farverne, og altså, den er en rigtig smuk film. Men nu ved jeg heller ikke, om mine forventninger var for høje, men den pacing, den er alt for lang. Den sådan tager alt for lang tid. Og altså, der er en del, der kunne blive cuttet ud og gjort kortere, og
Så jeg sad den sidste time eller sådan noget, hvor jeg bare sådan sad og var sådan, okay, kom nu videre, hvornår slutter den? Sådan, også fordi jeg sad i biografen, så man kunne netop ikke, som jeg har lyst til, lige det var ikke skip bare 10 sekunder eller lige, altså. Så den var bare, jeg var bare skuffet, altså, fordi jeg hørte, den skulle være virkelig, virkelig god, og så var jeg bare skuffet, fordi den pacing og sådan noget, det var... Er det egentlig, ved jeg om det er en original fortælling, eller det er også en adaptation? Tror nok. Ja, det Det var, når jeg kigger på det, så jeg har heller ikke set Poor Things. Når jeg kigger på den, så ligner det sådan en klassisk tale eller en fairy tale-agtig næsten på en måde. Jeg ved faktisk ikke, om den er det kan jeg ikke huske. Jeg lige prøve at se. Jeg har ikke set den. Poor Things. Altså, I guess det er sådan en modern Frankenstein, kinda. Okay, så det er måske bare et take af en klassisk fortælling. Det kan godt være. Jeg skulle, hvad hedder det? Based on the 1992 novel by Alistair Gray. Ja, Okay. samme navn. Jeg ved, at det bedste, jeg har hørt omkring Poor Things, det er, at den er meget god, men der er meget pick og patter med i den. Ja, okay. Det er nok, vi ser Mark Ruffalo. Jeg tror, This is cinema. that does not sound like a bad thing. Vi ser Mark Ruffalo og Emma Stone knippe en del gange. Sådan. Okay, ja. Sådan. Så ja. Så nu ved jeg i hvert fald, hvad Andreasen skal hjem og se. Jeg vil sige, Jeg har set den. det jeg elsker også med Mark Ruffalo, det er, som Nu ved jeg gennem godt, hvorfor hele du har filmen, så er det som om, han bare prøver at holde sit grin inde. Men det er ikke bare hans ansigt. Altså, han ligner bare en, der er sådan tæt på... Nej, men det virker som om, hver linje, han deliverer, så er det som om, han er der skal ikke så meget til. Og Mark Ruffalo, han ligner altså altid, der er ved at grine. Jeg synes, det siger, jeg tror også bare, det er hans ansigt. Også når han er med i, som Hulk, ikke? Også som Bruce Banner. Jamen, der synes jeg altså også tit, han så lidt for sådan, happy-go-lucky. Han er sådan lidt Men prøv at tænke, det er virkelig et niveau op. Det er som om, hver linje, der lyder det som om, at han er lige ved at break. Men I love it. Altså... Jeg kom forresten i tanke om den her film, der jeg snakkede om tidligere, som har fået så meget ros. Den er Love Lies Bleeding. Love Lies Bleeding. Prøv lige at se den, det er Kristen Stewart, der er med den. Prøv lige at se, hvad den har fået på Rotten Tomatoes. Jeg tror, den er sådan 92% eller sådan noget. Og det er kommet ud i år, eller hvad det sidste år? Ja, det er A24. Okay, så er det derfor, at du spørger, om der er blevet snobbet i Oscars, men det er måske en til næste år. Ja. Love Den Lies har Bleeding. virkelig fået... Rotten Tomatoes, hvad siger de? De siger 88% audience score. Det er godt. Det er virkelig godt. Ja, det er godt, ja. 92 i... Og det er jo en A24-film. Ja. Har den på Letterboxd. Det er det. A24, enten så laver de banger, Ja. eller også laver de stinkers. Dem kan vi måske også lige snakke lidt om. Der er A24 ikke noget middle ground. Har A24 nogen som vundet en Oscar? Det ved jeg ikke. Hvornår? Det kan jeg lige google efter Den det her. der så sige- gyserfilm Talk to Me, var det... Ja, den vandt ikke en Oscar. Der var ikke... Det var jo sidste år, den kom ud. sidste Den år, har 3,8 på Letterboxd. Altså, hvis den skulle være med, så skulle den være med nu. Okay. For Det den er også var det, jeg snakker om. fantastisk, synes jeg, Talk to Me. Den var god, ja. Det er i hvert fald årets bedste gyser. Helt klart. A24 Oscars. Altså, der er en liste af every A24 movie nominated for en Oscar. Okay, så er der nok ikke nogen, der har vundet en. Jeg tror ikke, den var med. Der er Ex Machina, Amy, Room. Jeg tror ikke, der er nogen, der har vundet. Det her, det er bare nominees. Men Frost, nu bliver jeg nysgerrig. Hvad er egentlig dit hot take, du har klar til i dag? Hvad er giften, du er klar til at sprede? Om jeg er klar til at sprede noget gift? Det ved jeg ikke. Dropper alt Som sagt, andet. nu så jeg jo ikke Oscars. Jamen, du bare have et hot take omkring... Et hot take. Jeg synes virkelig, Oppenheimer blev kedelig i længden. Inden du tager det, Everything Everywhere All at Once har selvfølgelig Okay, den er vundet. også. Ja, det er rigtigt. Den er faktisk en del, gjorde den ikke det? Den vandt rigtig mange. Ja, den vandt den virkelig var mange. most successful. Han Kihei Kwan, der vandt. Den vandt the most nominations and wins of any A24 Wow, en film god to film også. date, winning 7 out of 11 awards it was nominated for. Wow, en der god har film vi- også. Se, wow, en god film. Og der er der virkelig god pacing i. Virkelig god film. Jeg har ikke set den. Jeg har helt glemt, at det var en A24. Den er meget... det er simpelthen film, det er nogle gange så bliver det lidt hæsblæsende, sådan du kører flyver bare derud af. Ja. Men altså sådan, jo, jeg kan godt lide Oppenheimer. Jeg synes, det var en virkelig god film. Jeg så den med min kæreste og med min... Hvad fanden var det sådan? Det er også ligegyldigt. Men, altså, Someone else doesn't matter. Someone else. men i hvert fald, Hvordan det var hans bror. jeg kunne forestille mig Ja, sådan, sikkert. at til folk, som ikke er historieinteresserede, så vil den film have simpelthen være for lang og for kedelig. Ja. Og det er jo også helt fair. Altså, vi skal jo alle sammen have lov til at kunne nyde det, vi kan ikke, men Ja. for mig sådan, når folk de snakker om den, som det er den bedste film nogensinde, så er jeg sådan, ro på. Altså, Jeg har set bedre. Jeg har den er set meget bedre. fantastisk, men jeg tror også, det afhænger af, der er mange af dem, der ikke kunne lide det. Det er også fordi, de går ind med de forkerte forventninger. Så hvis de går ind og forventer en Inception eller en Interstellar kind of movie, så bliver de dødskuffet. Og det er også klart, men det er jo bare en generel ting med mennesker. Vi er nødt til nogle gange at sådan lige afstemme vores forventninger til ting. Men Det kan måske også have noget at gøre med, når de laver, igen Hollywood, når de skal lave film, så skal de jo selvfølgelig også kunne reklameres og skulle kunne puttes i en genre, hvor de ligesom kan sælge det, ikke? Sådan en film, der som Oppenheimer, som handler om et sådan så seriøst et emne, og det er så historisk baseret, så er det også lidt svært, hvordan balancerer man at være historisk korrekt, og skal tage det seriøst, og samtidig også være en masse en film Ja, men for der er også mange en- mennesker. min yndlingsting for filmen, det er stadig ikke Cillian Murphy, der sidder i den her stol der nøgen. Nå, der er lige...
Det her lige hurtigt, en interruption. Men ja, det er Cillian Murphy, der sidder nøgen, det er din yndlingsscene. Cillian Murphy, der sidder nøgen i en stol, fordi, hvordan får man det build? Det der... How does one acquire that build? Lige han ikke en twink. Jo, netop. Hey, mener du? Andreas, du spiser en pose chips på en uge, altså. Nej, hold nu kæft. Men ja, jeg ved sgu ikke rigtig, om jeg har et hot take som så. Jeg kan godt forstå, hvorfor nogle mennesker vil sige, at Oppenheimer er en virkelig, virkelig god film. Men jeg synes godt nok bare, jeg har set meget bedre. Det er også bare fordi, det er Nolan, så folk er sådan, okay, Nolan-film. Mit hot take, det kunne godt være, jeg synes virkelig ikke, at The Boy and the Heron skulle have vundet. Men jeg har ikke set den. Jeg synes bare... det er et hot take. Så derfor er det et hot take. Men jeg har det bare sådan... Er det ikke bare lidt... Fordi Miyazakis... Det er bare sådan, det er bare for at sutte pik. Altså, jeg tror også, altså igen, jeg har ikke set den selv nemlig, men altså, jeg kender jo Studio Ghibli, så jeg har sådan lidt, altså, de er jo anerkendt. Jeg elsker Studio Ghibli. Ja, det gør jeg også, det gør jeg også. Studio Ghibli. Men lige præcis, når det kommer til, det er jo en af de der, vi snakker om, de der karriere også, ikke, hvor det sådan er, det er mest bare fordi, at den person her, men også, Studio Ghibli har lavet utallige gode film. How to Win Castle, Ponyo, Spirited Away, så mange gode film. Af alle personer, jeg kender, der har set, ikke How to Win Castle, The Boy and the Heron, og Across Spider-Verse, hvad som sidder og siger, Across Spider-Verse er en bedre film på alle parametre. 100%. Det er bedre animation, det er bedre historie, bedre karakterer, bedre sounddesign, bedre... Vi kan snakke om noget, der er sygt i hovedet. Hvordan i al helvede er Across Spider-Verse kun nomineret til animation? Altså, det ikke kommer i andet. Jeg tror også, det der gør med mediet, fordi det er et issue med Oscars. Det er, at de er så fokuseret på de her kategorier. Så hvis du laver en animated film, så har du endnu svært ved at bryde ind i de andre. Altså, hvis du laver for eksempel gode voice actors, de bliver jo aldrig anerkendt i Hollywood, der laver Oscars. Altså, aldrig. Til sådan nogle roller der. Jeg tror, der har været nogen, der har vundet før, ikke? Men det har været... Der var en anden, der vandt for ikke så mange år siden. Er det ikke Christian Bale, der lægger stemme til The Heron i The Boy and the Heron? Det lyder meget griner, men... det ved jeg. Er det ikke det? Jeg ved, han er med i How to Win Castle i hvert fald. Og der er en havle. Ja. Så jeg mener faktisk, at generelt har de nogle okay store navne til at lægge stemmer til. Altså, men igen, hvis ikke det var Christian Bale var i The Boy så havde Spider-Verse vundet, hvis ikke det var Miyazaki's sidste. Kan vi lige prøve at høre nogle af de lyde, som The Heron laver? Fordi jeg kunne godt tænke mig at høre, om det bare... Altså, The Heron er jo en hejre. Altså, tænker du på en rigtig hejre? Nej, men altså, hvad for en lyd, som Christian Bale laver som en hejre? For jeg tænker jo næsten, han skal næsten lave en fuglelyd på et tidspunkt. I'm Groot. det er jo for Diesel. Det er fucking en 3, det der. Jeg ved ikke, hvor mange penge. Fordi altså... Hvis han spiller en hejre, så må han jo lave en hejre-lyd på et tidspunkt. Altså, jeg har prøvet at finde, I can't find nothing ud over nogle trailer og sådan noget, men jeg tror ikke, han laver en hejre-lyd. Nej. Probably not, nej. Jeg ved ikke, hvordan en hejre lyder. Altså, jeg har ikke alle sammen. Ingen idé, hvordan fucking hejre lyder. Ligesom Lego Yoda, der... Ja. Jeg finder lige en 2 sek. Men nej, jeg tror bare sådan generelt, jeg synes, det er ærgerligt, at Across the Spider-Verse ikke blev... ikke fik den anerkendelse, som... Jo, den har fået meget anerkendelse, det lyder forkert. Men jeg synes godt, den kunne have vundet. Ja. Og havde det været et hvilket som helst andet år, havde den vundet. Det er bare... Hvis Miyazaki ikke lige havde sagt, ved du hvad? Nu dropper jeg den. Men det er også bare sygt, altså... når det kommer til sådan original score og sådan noget, så er det bare utroligt, at den ikke er der. Fordi, altså... Ja. Hvad det er, hvad en hejre lyder. Den lyder ikke noget. Okay. Jeg kan ikke sige en lyd. Nej. Nej, en sikker lyd. Wow, et biologisk el ikke kunne have en lyd. Mute. Ja, det er også et biologisk el at være mute. Ja. Og nu starter sådan en lille kvirk. Der er en lille... Så det er, hvad en Heron lyder som, åbenbart. Og det kan du ikke sige til mig, du ikke gad at høre Christian Bale sige. Det gad jeg rigtig godt høre Christian Bale sige. Ja, det gad jeg også godt. Ja, det gad jeg rigtig godt høre. Men nej, det skulle nok man høre til. Yes, hvis det var hvilken som helst andet år, så er Across the Spider-Verse vundet. Okay. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Nu snakker vi om hot takes også. Det er selvfølgelig ikke lige film, men det er serier. Ja. Der har jeg også hot take, hvis det er. Eller det er ikke et hot take. Det er egentlig mest, det er Simmer, der har et take, som der er hot. Vi har alle sammen set Game of Thrones, ikke? Ja. Jo. Godt nok. Simmer, han så det lige første gang nogensinde fra sæson 1 til 8 i hvad? Måned, halvanden eller sådan noget? Ja, 1,5-2 måneder. Ja. Og du forstår ikke, hvorfor folk ikke kan lide de sidste sådan 3 sæsoner? Eller jo, det gør jeg godt. Jeg kan bare huske, det var meget sådan, de var ikke så dårlige. Altså, da jeg først blev færdig med, mig og min kæreste så det sammen, igen, ret sådan hurtigt i løbet af halvanden måned. Ja, stormen fandme igennem. Og altså sådan, da vi så dem, der var vi sådan, it's alright, og altså jo, jeg kunne godt se, at sådan, i sæson 8, der kunne jeg godt se nogle af episoderne, der altså, hvor man er sådan lidt, how does this make sense? Ja. Og der er nogle ting, hvor jeg bare sådan lidt, der blev bare sådan angry. Men da jeg først så set, der var jeg sådan lidt, this was alright. Men så jeg også nogle videoer om
altså Game of Thrones og de sidste par sæsoner og sådan noget, hvordan, og så kan jeg også lidt bedre sådan indse det, når man sådan hører nogen fortælle det, altså, men jeg tror også, jeg så det i løbet af 1,5-2 måneder, mens andre, de har set det i løbet af 8 år. Så bygger de en masse forventninger og expectations. Jeg hoppede på Game of Thrones, det var, jeg tror lige efter Red Wedding, det var lige efter sæson 3 var kommet ud. Jeg startede i sæson 4 eller sådan noget. Det var sammen med mig. Og jeg kan tydeligt huske, at fra sæson 6 og fremad, der var der et meget stærkt sådan dyk i min interesse også i det. Altså, jeg prøvede at se det hver uge, og jeg fik også se det hver uge, men det var bare sådan virkelig, jeg kunne godt mærke, okay, de er løbet tør for bogmateriale nu. Det er det, folk så det og havde forventninger, mens at... Ja. De bogstaveligt talt, så sidder de og japper. Ja, meget af tiden. Men det er også det, som Game of Thrones... Altså, Song of Ice Fire er også meget folk, der japper, men de er bare ikke så gode til at skrive deres eget jap. Præcis, Rise of Benioff, men det er de første sæson været 1-4. Ja, det er ligesom den der political intrigue, virkelig det der. Det er kæmpe chefskiss. Så bliver den så stor og mainstream, at det bare bliver til sådan en regular mainstream fantasy-serie. Ja. Og det er der mange, der ikke kan lide. Men jo, altså, jeg kan godt forstå, at når man så... Altså, jeg kan godt forstå, hvis man ser det nu i sådan en retrospekt, at der er så meget had over det. At man godt kan sådan komme bag på det, men altså... Kan vi ikke også bare blive enige om, at George R. R. Martin, han skal get his big jo, det er også det, jeg skal sige. og så fordi på den ene side, så er det også bare... Altså, alternativet har været at stoppe i sæson 4, fordi vi er løbet tør for bogmateriale. Men George, han skriver aldrig den fucking bog. Altså, Winter kommer aldrig ud. De sidste 3 år har han været på 1100 sider, eller 3 år, ja. 5-6 år. Og så siger han, overmesteren. Det er noget med, at manden han dør, for han udgiver den. Altså. Han kommer ikke ud til den sidste bog. Det ender med, at han bliver ligesom Frank Herbert, hvor han har hans magnum opus med Dune, hvor han så ender med, at der er en masse ekstra bøger, jeg er gang med at skrive, og så dør han inden op er færdig. Winds of Winter kan være, han bliver færdig med, men bogen efter, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Nej, den hedder et eller andet med sommer. Whatever. Den bliver han ikke færdig med. Han dør. Det kan ikke. Vi håber ikke, men igen... Hvor gammel er det? George R. Martin. 80. Er der gammel ikke også? Nogen af 70. 77, jeg ved ikke. Tror jeg, det er ham, der har... Altså, jeg tror, han er en lidt pervers gammel mand. Ej, George, det virker ikke til, at han er særlig pervers som sådan. Han er, hvad skal man sige, han er meget... Altså, jeg mener sådan, han kan godt lide kvinder. I think so. Men han er 75. Det siger jeg ikke. Mere. 75 år gammel. Jeg kan godt lide at se John Cena. Men altså, han har været gift med den samme... Okay. Han var gift med den samme kvinde i 3 år eller sådan noget, og så har han været gift med en fra 2011 til nu, basically. Så. Okay. Han er færdig. Hvor gammel siger du, han var? 75. Ja. Altså, fuck, han er gammel. Han er gammel, ja. Altså, til at skynde sig, ellers så... Og så vidt jeg husker, så er han ikke ligefrem sådan den mest... Ej, han er en stor dreng. Han er en stor mand. Ja. Så han skal skynde sig. Er det en looking good? Det kan også være, at han indrømmede, at han var kommet til at dræbe en karakter i nogle af de første bøger, som han ville have brugt til The Ending eller sådan noget. Ja. Det kunne godt være. Så er det sådan lidt, Okay, det er også bare et el. Nej, det er ikke så godt, nej. Men altså, I skal se videre. Har I set House of the Dragon, eller er I gang med det nu? Nej, vi tænker, vi venter til sæson 2 kommer ud, og så kan vi bare... Okay, fordi den, som tidligere Game of Thrones-fan, som sådan faldt af efter sæson 6, så det er Return to Form. Den er fucking god. Den er fedt. Sæson 2 kommer her om på måneder, den kommer i år sted. Ja. De er færdige med at optage. Sommeragt. De er allerede begyndt at planlægge optage sæson 3. Ja, men den er meget mere tight, altså produceret, og altså de ender rigtig meget på source material, rigtig meget. Det er derfor, fordi nu har de jo begynding og en slutning. De kender historien, de skal adapte, og de ved, hvad deres mediets styrke er. Targaryens, det er også bare cool. Og der kommer også en tredje serie, et eller andet, The Night. Onion Knight og... Nej, hvad er det? The Hedge Knight. Hedge Knight. Et eller andet Adventures of the Hedge Duncan Egg. Duncan Egg, ja. Ja. Og så har de også planlagt Aegon's Conquest på et tidspunkt. Jeg synes, det du sagde Onion Knight. Ja, jeg sagde også Onion Knight. Det er Dark Souls. Det er Dark Souls, ja. Men Duncan Egg er også et mærkeligt parnavn. Ja. Dark Souls, Elden Ring, George R. Martin. Det er en lidt en connection. Targaryen, ja. The loathsome dog. Og så, men Oscars 2024, der kan vi måske også bare lige hurtigt. Jeg ved, vi alle sammen, som har set dem, siger Dune. Ja. 2025. Oscars. Ja, 2025. Det er et år bagud, ja. Men Love Lies Bleeding, siger du også, at den har en... Jeg ved ikke, om jeg synes, den har en chance. Jeg har ikke selv set den nu. Jeg har bare set den og fået så okay, sorry, så har jeg misforstået, ja. Okay. Jeg har ikke set den endnu. Jeg har bare hørt, den har fået så meget ros. Ja. Men altså, det minder mig bare lidt... virker jo også meget som en Oscar-film. Altså, ja, 100%. Både det med, at det er Villeneuve, så han er også en af dem, der man kunne godt finde på at give en karriere-Oscar. Men tror jeg virkelig, at den vinder flere Oscars end Oppenheimer, nej. Everything, Everywhere? Nej, det tror jeg heller ikke. Så meget tror jeg, at den sweeper. Hvor mange vandt Dune? Dune, den vandt en del, gjorde den ikke? Altså på det. Jeg tror jeg. Det tror faktisk, der var en del sådan... Everywhere All at Once. Ikke den, der har vundet flest. Det ved jeg faktisk ikke. Den vandt var det 7 ud af... Jo, den vandt flest. Det er Return of the King, der har flest nomineringer til en... Nu er det bare Lord of the Rings-fansen, der kommer op i det, så lige... Okay, jeg overrasker over jer. Altså, Dune Part 1 vandt Best Sound, Best Visual Effects, Production Design, Music, Film Editing og Cinematography.
Så 6. Så prøv at tænke, på, hvor god vi synes den er. Altså Everything, Everywhere, All at Once, vandt 7. Så altså, det kan godt være en sweeper. Det er part 1, der var god, men i forhold til part 2... Ja, altså part 1 var også god, men ja, part 2, den er... En eller anden grund, så havde jeg mistet i hovedet, at den vandt ikke så mange. Men den vandt mange, men den vandt ikke nogen af de store, kan man sige. Altså jo, cinematography, film editing, altså det er jo nogle store W's, men det er ikke best picture, det er ikke best actor, det er ikke best director. Villeneuve vinder, tror jeg gerne at bet på. Jeg caller at og Timothy. Ja, jeg caller også Austin Butler, han vinder best supporting actor. Det tror jeg faktisk. Hvem vandt best picture det år? I 2022? Ja. Lad os se. Var det ikke... Var det ikke Everything? Nej, det var 21, var det. Og det var det ikke 21? Jo, Dune, det kom ud i 21, så det er Oscars 22, vel? Ja. No. Oscars 2022, fordi min Google gider ikke rigtig at virke. Under Edge. Show us how you edge. No thanks. Visual effects. Sound, short film. Best Picture 2022, det var Coda, aldrig set. I don't know. Der nominees Belfast, Don't Look Up, Drive My Car, Dune, King Richard, Licorice Pizza. Don't Look Up. Haven't heard of. Nightmare Alley, The Power of the Dog, West Side Story. Don't Look Up er god. Power of the Dog, jeg kan huske, der var mange, der synes, den er shite. Ja, men der er mange, jeg tror, det var en af de der den er meget sådan controversial... Den er lang, og den er kedelig. Controversial film, ikke? Ja. I haven't seen it. Vi skulle se den til Visual Culture episode, tror jeg, det var. Ja. Og der er den lidt. You just exposed yourself on camera. Sten, you listening. Sten, han har ikke set filmen. Best Picture for Everything Everywhere All at Once, det var sidste år. 2023. Okay. Ja. Fuck, det er sådan en god film. 2025, Dune Part 2, Sweeper. Ja. Jeg tror jeg også. Tror du, den sweeper i forhold til... Jeg tror ikke, den slår Everything Everywhere All at Once. Det tror jeg ikke. Jeg tror, den laver en Oppenheimer, som det gør over, men den tager... Så vi ligger en 6. Jeg ligger på 5 ud af 6 måske, og så får den... Jeg tror, den får Best Director og måske Best Supporting. Jeg caller 8. Okay, damn, 8. Shit. Jeg tror også. Skal vi return igen næste år? Vi laver Part 2 til Oscars. Det kunne vi godt. Men når vi snakker om Oscars, så kan det være, jeg skal komme med mit hot take. Ja, godt for det. Jeg ved ikke, I kan måske opfange en lille smule igennem samtalen, men mit hot take det er, at jeg synes, at Barbie er en 6 ud af 10 film at most. Og det er på en god dag. Okay. Jeg vil faktisk gerne være inclined til at være enig med dig. I can kind of see it, men altså, jeg elsker Barbie, men det er ikke fordi som en film, det er ikke fordi den er... Det var ikke fordi, at jeg var sådan blå, sådan, wow! Det er ikke en Oppenheimer eller Dune, eller altså... Og det er jo der, hvor sådan, at for mig der er film virkelig en oplevelse, og så meget af en oplevelse, synes jeg ikke Barbie var. Det var hyggeligt. Jeg kunne godt lide at se den, men det var ikke... Min største problem med Barbie er, og det skal lige, den største disclaimer, jeg skal sige, når man snakker om Barbie, det er, den er heller ikke lavet til mig. Den er heller ikke lavet til den The Common White Man. Altså det er jo the main character. Ja, det kan man godt med. Men det er jo en film, der er lavet for kvinder. Sådan i bund og grund, og det kan man ikke fjerne fra den, fordi det er jo meget af det, den går ud på. Meget identiteten handler i hvert fald om det her med præcis, kvinder, ikke? Ja. Men med det sagt, så jeg har et par store problemer med den. Jeg synes, det er bullshit, det der med, at folk siger, at Margot Robbie og Greta Gerwig skal nomineres. Nej, fandme nej, de skal nomineres. Greta Gerwig, det er sådan en safe film for hende at lave. Det er det eneste grund, at du kan nominere den her for, er fordi du vil sige, sådan, det er en vigtig film, der bliver udgivet. Altså, jeg vil hellere have, at Margot Robbie skulle nomineres end Greta Gerwig. Jeg tror, når folk de siger sådan noget, så glemmer de nogle gange at sætte den i kontekst af, hvad for nogle andre film, der er. Ja. Jeg skal også til at sige, jeg tror, jeg er uenig med. Jeg tror, Margot Robbie kunne godt skippes. Ikke fordi, altså hun gør det udmærket, ikke? Men hun var også op imod nogle virkelig hårde. Men Greta Gerwig har formået at lave en film, når man tænker på konteksten. Ikke omkring det her med at forstå den og whatever, men at hun har lavet en film, skrevet en film, som er så, hvad skal vi sige, anderledes som de andre, og også samtidig har den her effekt. Selvfølgelig er det ikke bare anderledes, så vinder du også. Men man kan sige, at når det kommer til, okay, den bedste producer, en der har sådan faktisk formået at lave, så producere noget, som er ligesom er udstående på den måde, så tror jeg godt, man kunne i hvert fald give en nominering. Jeg tror ikke, hun skulle ikke have vundet. Så Nolan havde også stadigvæk slået hende. Men altså... Man kan sådan også er for screenplay, altså, men det er så, hvad der går ind under... Ja, selvfølgelig. Det kommer på, når I siger Gerwig, så snakker hun er jo... Ja, lige præcis. Så man kan jo sige, der er den måske allerede anerkendt, ikke? Men det er altså, udover at jeg er sådan... For det første, igen, jeg nævnte lidt tidligere, der Gosling Carrier-film. Hvis ikke du har Ryan, så er den her film lige pludselig utrolig kedelig. Jeg elsker Barbie, i hvert fald en meget vigtig dynamik. Og det er på grund af Og så en anden ting, der, I Drive. Det er også det. Men jeg har også et stort problem med, hele sektionen, hvor de er in the real world. Fordi jeg ved ikke, om det er nok med vilje, for det er jo også en komediefilm. At det føles som, når de er i den rigtige verden, at det er sådan den falske verden. Fordi alle er fucking idioter. Okay,
lige mere specifikt, hvis du finder alle gutter i den rigtige verden, er enten sexistiske eller dumme. Ja, det er sådan meget... Se filmen, og så noter det ned. Broad, sådan, ja. Ja, alle er enten dumme i hovedet, eller også er de nogle røvhuller over for Barbie. Det er også det, Jeg elsker Will Ferrell. Jamen, han er fucking, Ferrell is funny han sometimes. er fucking idiot i filmen. Ja. Well, that escalated quickly. Han er mere en tegneseriefigur end nogen af Barbie-dukkerne, eller Barbie, eller nogen Ja, af jeg tror også, personerne at det er lidt fra- pointen, det der med, Ja, at det er lidt virkeligheden pointen. er mere fucked og mærkelig, end nogen der fantasy sådan er verden kan være. Jeg tror måske lidt, det der er sådan pointen i den. Ja, Tror jeg også. Men jeg kan godt føle, hvad du mener. Jeg kan godt se, hvad du mener, at det måske er for heavy-handed. Altså, du tænker måske, at det også kan godt lidt- være lidt mere altså, subtle. Ja, det bliver sådan lidt, altså... Det er subtext for cowards. Og det andet store problem der, eller det er ikke et problem, det er mere det der, jeg synes, der var, Ja, det er din, der var træls at se filmen, det var, at altså, den siger jo det der med, at patriarchy is bad. Det fatter vi relativt hurtigt. Men når du gentager den samme joke 20 gange i filmen, jeg ved ikke, om det er 20 gange, det er i hvert fald en helvedes masse og gange. den slutter bare med matriarchy igen. Altså, Ja, så sådan, den er bare men det er mere sådan, altså ja, film, jeg har forstået patriarchy is bad, move on, altså find noget nyt materiale at lave jokes om. Og også, for eksempel, nu vi snakker om slutningen, hele den der gynekolog-joke, den er så malplaceret, det er helt utroligt. Så Slutfilmen lige white efter... guys, ja. Altså, jeg kan ikke Ja, det er Blockbuster Boys. kan ikke huske, hvem der sagde det. Om det var Sten, der havde nævnt det, at når det er, at de så snakker om det her med at være en rigtig kvinde, og så hun skal til gynekolog, så okay, er det så kun rigtige kvinder, der tager til gynekolog? Ja, det var Ja, sådan det er en- der er nogle faktisk- lidt... det er en valid point. Også, Det er en valid point. også Den tripper lidt over sig selv, når den prøver at Ja, være det er en valid point. Det er det virkelig. Der er også en anden gang, hvor de gør det, hvor at, de laver sådan en lille meta-joke med, at det der med, at enhver Barbie behøver ikke være smuk, og så stopper det lige. Nej, du skal ikke have castet. Ja, og så skal vi nok have castet Margot Robbie. Ja. Og sådan, okay, så I lige skulle deres egen message ned, fordi I vil lave en dum lille joke. De lampshadede lige. Altså, Altså, det er faktisk dumt, ja. Jeg kan så til gengæld, jeg har set et sted, hvor Margot Robbie snakker om hendes barndom. Hun var åbenbart ikke en pæn pige som barn. Hun blev åbenbart mobbet virkelig meget, fordi hun var virkelig grim. Men nu er hun pæn, så... Nu er hun pæn, så det er lidt ligegyldigt. Nu er hun virkelig... But still, ja. Hun er en rigtig flot kvinde. Det er Jeg hun. kan sige, når det kommer til, hvad skal man sige, the main, hvad skal man sige, target audience for Barbie, så er det jo som regel små piger, ikke? Så Altså, man kan sige, ja, der kan det jo... Men er det ikke også sådan lidt sådan, når vi så snakker Barbie? Men ja, det er også... Selvfølgelig er det nogle flotte figurer. Altså, det er bare sådan, det er. Ja, det er jo en gammel property, som, altså, det er jo heller ikke noget, der er populært som sådan nu. Også hele diskussioner omkring, om den skulle have en best picture og så videre. Sådan, for eksempel, Golden Globes, de har en pris, der hedder Outstanding Achievement i en cinema og sådan nogle ting der. Ja. Der vandt Barbie nemlig, fordi at den nemlig det er den højeste... Highest grossing og... Ja, i det her år, ja. Og det er jo godt at have sådan en, fordi den skal jo have anerkendelse for, at den fik fucking mange... Eller man kan også sige, sammen med Oppenheimer, for der var helt Barbenheimer. Ja, der var hele det der samme spil der. At de fik fucking mange mennesker ud i at se i biografen igen, og det var en stor ting og sådan noget. Altså noget, som jeg synes, der fortæller en outstanding achievement for, det er at lave et worldwide shortage på lyserød maling. Ja, Det var rigtigt et dilemma, som de skabte. Det lavede sættet. Ja. Det var sindssygt. Godt den ikke lavede et undertal på, hvad skal man sige, enriched uranium for Oppenheimer. Nej, vi skal ud og lave bomber nu. vi skal ud og lave en stor bombe. Oppenheimer, der lavede det. Worldwide shortage uranium. Ja. Hvis jeg også lige skal shit på Oppenheimer 2 sekunder, så hele atomeksplosionen, den ser godt nok lidt whack ud. Fordi, altså, når du ser på, hvordan en atomeksplosion skal se ud, så ligner det bare en stor bølge. Jeg ved ikke, om det er det hot take, så hvis man vil have sådan en film, der skal tage seriøst om historien, kunne det så ikke være lidt af også sådan lidt af et flex, hvis man bare kottede ind til optagelserne fra atombomben, der blev droppet for dengang. Altså bare måske lige lavet noget editing, så det kan se lidt bedre ud. Men lav også lidt cut, hvor man siger, nu har vi lige fortalt jer den her fede historie fra en film, men her er hvad der virkelig sket. Altså nu får I lige noget sådan. Jeg sad virkelig sådan og forberedte mig på, nu dropper de, og nu kommer eksplosionen, nu skal jeg være klar, for nu kommer der høj lyd. Jeg blev stadig overrasket. Ja. Altså, jeg blev stadig sådan, jeg synes, det var mega fedt, det der med, der var virkelig lavt. Jeg jumpscarede jo mig selv i bioen, da jeg så den. Fordi jeg var lige sådan ud i 2 sekunder, det var helt stille, og så kom lyden, og så spjætter jeg lige hurtigt i sædet. Ja, men det var mit hot take. Det var, jeg synes bare, vi er... Jeg vil lige nævne til Barbie, at altså sådan... Meget som, hvis man går ind som, guy, og så... Altså, hvis man bare går ind og forventer, you're gonna have a good time, sådan comedy, og man tager de der meget sådan overt feminist themes, og bare sådan lige ikke tænker over det. Så er den bare banging. Så er den bare sjov. Det var en good time. Så er det a fine time, men når du skal kigge på det bare som film. Altså, fordi at, det er jo fair nok, at man sidder og siger det der med, at det er ikke en film for mig, men de giver mig, den er ikke lavet til mig, men jeg må stadig gerne sige mit take på den. Men man skal også have lidt minde med hvem filmen er lavet til. Det er for eksempel det samme, der er folk, der skider på de 2 første Harry Potter-film og siger... Alt skal jo ikke være lavet til alle. Det er bare sådan et generelt dilemma, jeg har så.
når vi så snakker om det her med forventninger og sådan noget. Audience expectations er forfærdeligt. Ja. Vi skal, det er som om, at hvis man ikke har en holdning til den her film, så er det idiot. Jeg kan ikke sige, hey, jeg går lige ind af film. Jeg nød den. Ja, og så Sådan, du har ikke nogen kritik af den? Nej, det har jeg ikke, fordi det har jeg ikke tænkt over. Jeg nød den bare, det er den var. det er jo meget med, hvad skal man sige, måske sociale medier, og som Twitter også måske er meget ind over det, ikke? Og altså, generelt med sociale medier. Det der med, at for ligesom at have en samtale om produkter nogle dage, så skal man næsten have en stærk opinion. Skal du have 2 sider klar med argumenter hvis du bare er sådan lige med den sådan, som jeg er med de fleste film, sådan lidt, jeg kan godt bare nyde det for, hvad det er. Ja, lige præcis. Jeg så den nye Avatar-serie på Netflix. Ja, det er ikke en fantastisk serie all around, men jeg nød den. Jeg nød den for, hvad den var. Og jeg samler den det samme, fordi nu døde han jo lige, rest in peace, Toriyama, men jeg så lige Dragon Ball igen. Hvor jeg så blev lige mindet om, hvor meget discourse der har været fra andre anime, hvor sådan, det anime sucks. Hvor det bare sådan, bro, jeg er ligeglad. Lad mig bare nyde det. Lad mig bare nyde en tegneserie fra min barndom. Jeg er ligeglad med jeres yndlingsanime. Altså, det er virkelig bare, når folk siger til mig sådan, har du ikke nogen kritik af den? Nej. Altså, cool. Men det er fordi, nu det er som om, at alt skal være lavet til alle, så det er sådan, så er der noget, som overhovedet ikke er lavet for den der målgruppe. Og så bruger de sig mega meget over og siger, at den skal laves om, hvor det er sådan lidt, du behøver ikke at kan lide alt. Så bare, hvis der er noget, du kan lide, så er det sådan lidt, okay, jeg kan lide det, jeg behøver ikke at... Så lad mig sige det. Og hvis du ser nogen, der godt kan lide det, hvorfor skal du trash deres opinion? Præcis, lad dem kunne lide det, når det er for dem. Altså, det er virkelig bare ærgerligt, at man ikke kan nyde noget nu om dagen, uden at der kommer en, der siger til dig, at du har en dårlig smag. Sådan, jamen, fedt. Man skal lige skide på dem, ja. Men det er fordi, at alle... Altså, det er unhinged, det er uncalled for. Det er fucking dumt. Altså, apropos bare lige hurtigt, nogen der spurgte med Oscars, hvem der har vundet flest og sådan noget. Der er 3 film i historien, der har vundet alle 3 Oscars. Alle nominerende. Ja. Der har vundet alle nominerende. Alle 11. Alle sammen. Hvem tror jeg gæt på de 3 film? Alle kategorier. Blandt alle. Okay, men den kan vel ikke vinde noget for animation? Jo, altså alle den kunne... Ja, okay, fint. Hvornår startede Oscars? Hvornår? Altså de her film, det er fra 2000 opad. 65 år siden, tror jeg. 2000 opad, okay. Ja. Shit. Det er film, I kender. Er det Return of the King? Ja. Okay. Så Lord of the Rings vandt 11 Oscars. Er det Everything? Nej, det er det jo ikke. Det vil jeg snakke om. Den vandt 7. Den vandt 7. Den vandt Return of the King 11. 11, den vandt alt, der var nomineret. Fuck, man. Men det er 11 er det højeste, som man har kan vinde som en ting. Costume design, godt. Musik, cinematography, writing, direction, laver til næste år igen, sådan noget. Laver Oscars ikke også sådan en, ligesom den der var til Golden Globes med Outstanding Achievement. Altså, det ved jeg måske ikke. Tror jeg, de gør. Jeg tror, de laver sådan et eller andet. Det var der lidt mere sådan noget spirit eller andet måske, ja. Det er ret sikker på. De tager det tilbage efter år, så jeg var sådan, fuck man, vi gav kun en til Barbie. Shit. Men der er en mere film, som jeg ved ikke, om I kan regne ud, og som jeg ved, I alle sammen kender, som også vandt 11. Hvem har lavet den? Altså, så er det måske lidt... Okay, kategori? Okay. Det er James Cameron. Er det fucking Avatar? Nej, det er Titanic. Det er Titanic. Hvad? Ja, det er Titanic. Titanic vandt 11. Undskyld, okay, nu siger jeg noget her. Ja. Jeg synes virkelig ikke, I agree, Titanic is actually godt. Så er det god film. Altså, den er jo fint lavet, og det er en god historie, og den er godt det er bare en klassiker nu, så det er sådan... Men ja, jeg tror, det er en af de film, der er så kliché nu om dagen, at det er umuligt. Sådan næsten. Men vandt den 11 ud af 11? 11 ud af 11, ja. Det er der kun 3 film, der går. Det er Ben-Hur, og så var der altså Lord of the Rings, Return of the King, og så er der Titanic, ja. Okay, men når du siger, at alle kategorier har, er det så også med det individuelle skuespiller også? Ja, fordi det kan man vandt vel ikke. Okay. Han vandt vel ikke for den, fordi det kan man vel ikke noget for den. Før fucking det er rigtigt, som er lort. Men det er nok fordi, at han er jo ikke hovedpersonen. Okay. Det er jo Kate Winslet, der er hovedpersonen. Ja, men jeg tænkte bare, at han var vel best supporting actor. Men han er ikke bedst enten male supporting eller leading. Det kan vi se. Så Titanic vandt for Best Picture, Best Director, Best Cinematography, Best Art Direction, Set Direction, eller Decoration, Best Costume Design, Best Sound, Best Film Editing, Best Effects, Sound Effects, Editing, Best Effects, Visual Effects, Best Music. Okay, så I guess, at de her priser her, de er ikke baseret på en karakter i filmen, er ikke en del af det her med... Nej, altså den vandt ikke, ser det ud til nogen af dem, nej. Men den vandt alt det andet. Det er jo også klart, for når du vinder en Oscar, så vinder du den som person, så er det en individuel pris. Ja, lige præcis. Det er ikke filmen nødvendigvis. Du kan godt have været med i en lortefilm, der var sindssygt god skuespiller. Best editing, så er det også personen, der egentlig vinder. Jamen, du kan godt have været med i en lortefilm, og så var en sindssygt god skuespiller alligevel. Ja, Lord of the Rings, det er det samme. Det var Best Picture, Best Director, Best Writing, Adapted Screenplay, Best Film Editing, Best Art Direction, bla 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 bla, sound, original score, alt. Ja, lige præcis. Hvis jeg prøver på at ringe her med Anne, så gider hun ikke. I'm sorry, det er så du skal se Extended Edition. Det er the litmus test. Hvis de ikke, if they don't pass the vibe check, så er det... Jamen igen. Men det er jo lidt det, vi har snakket om, ikke også? Sådan, det er jo fair, man kan sige. Ja, lige præcis. Nu tager jeg også det er bedst, fordi det er et meme. Og jeg ved, hun skal ind og se Jagts-sæson på fredag, den der danske komediefilm. Og det er jo noget, jeg ikke gider at se.
Altså, Har du ikke også snart sparet nok film, hun har slæbt dig med ind til billet til, at du kan slæbe med til en film, jo, hvor du vælger? jeg elsker dig, skat. Slap med til Dune. Shut up. Ja, Ja. Altså, Dune er se fantastisk. Dune 1 sammen, og så Det er også bare sådan, jeg synes, det er så ærgerligt at sætte en person igennem at se en film, som de virkelig bare ikke har lyst til at se. Altså, hvis Jeg du vil ikke vil gerne se se på den, og hun Zendaya ikke har og set Timothée part Chalamet. 1, og hun ikke er lige med, Ja. så er det sådan, og så er det bare... Så får hun ikke det samme sådan glæde ud af at se den, som jeg Nej, gør. så skal hun bare holde det ud på en måde, ikke? Ja. Ja, hun skal bare holde det ud, så. Nej, altså det er det, jeg siger, det burde du ikke gøre. Fordi Nej, det er synd for hende. Ja, lige Det præcis. er virkelig lang tid at sidde i en biograf med mega høj lyd. Det Så er var en den lang ikke 3 film, timer. hvis Næsten. man- 2 timer 40, tror jeg. Ja, Ja, det er også næsten 3 timer. Jo, det er det. Ja, jo, det er det. Det er så cirka 2,5 timer aktiv, hvor du sidder Ja, sammen. altså resten, meget af det er også credits. Ja, ja, altså, Jeg vil sige, det er de hurtigste 2,5 Ja, altså, timer i mit liv. for folk, som kan lide dem, ikke? Men hvis man ved i forvejen, man er ikke til sci-fi, man har ikke set part 1, ikke? Så, Ja, okay. så er det sådan lidt, what the fuck am I doing? Ja, det var fair nok. Ja, fair nok. Ja, det er jo helt fair. Det er faktisk virkelig en spændende diskussion, fordi der er virkelig meget af det her med, at du må virkelig ikke... Hvis du ikke kan lide noget, men du ikke har en kritik til det, så er det ikke i orden. Altså, hvorfor? Jeg synes, det er en spændende diskussion. Det er ikke okay længere bare at have sådan, du taste Nej, sig selv bare, ja. så er du smagsløs, hvis du ikke har noget sådan kritik af dem. Jamen, hvorfor skal jeg have en kritik? Og man kan også bare, altså det kan godt være en film, som alle synes, og man også selv synes, kan godt se, at den er lort, men man elsker den. Det er for eksempel også... Ja, lige præcis. Ja, det er kan for også. eksempel, hvis nok du har et vist hvad man siger, blik på en film, så kan jeg antage folk, om så er du det her. Altså hvis du kritiserer visse film om, så betyder du det her, du det her. Det er det, du siger med Barbie, ikke? Også en 6 ud af 10. Jeg vil gerne være enig med dig. Jeg synes, det er en middelmådig film. Jeg kan godt lide den. Hvis du har hyggeligt Jeg at se elsker den. den. Det er jo ikke sådan, jeg vil se den 10 gange, men jeg kunne godt lide at se den. Jeg tror, skal helt sikkert se den igen. Altså, jeg kan helt klart se, at Oppenheimer Have a er great en bedre film, men Jeg kan også godt forstå folk, som der er nu, at du er kæmpe stor Blade Runner-fan, det er du også. Ja. Jeg kan også godt forstå folk, der siger, at de kan ikke lide den, fordi den er lang, og den er rigtig lang. Ja, altså, Den er lang, og hvis det man sker ikke super kan lide meget. sci-fi og men den er edgy også mænd, lidt- der snakker, så... præcis. Og den er Der skal rigtig, ikke den er super rigtig meget tung også. Altså, Blade Runner der er jo er en edgelord-film også. Men, Så altså, det er... men I love it. Ja, jeg elsker elsker det samme. begge Det er samme dele. også, Jeg kunne når også jeg rigtig godt lide siger den. Fight Jeg Club. kunne også Collector's Edition. Fight Club. Elsker Fight Club, men den har så dårlig ryg, og jeg kan godt forstå folk, der ikke kan lide det, fordi det er alt for, I don't know, for mærkeligt eller for voldeligt. Det er sådan, Ja, jeg get it. jeg synes Fight Club er fed. Jeg har ikke set det i fucking mange år. men forstår jeg, mener ikke, det er den der med, det er fair, whatever, I'm not gonna defend it, Ja. fordi jeg ved, det er fair. I just like it. Ja, ja. Jeg så den Ja. for mange år siden, og set den Det er igen det, man mange skal have lov gange til at også. kunne lide en film, selvom den ikke er lige præcis. en masterpiece. Ja, lige præcis. Der er mange, der har en eller anden Okay, film, den kan være guilty sjov. pleasure, I guess. Nu så har vi alle sammen en film, vi har set, som generelt bliver set sådan, som dårlig. Og så, Men vi godt kan lide dem. som vi godt kan lide. Ja. Og så du starter, Troels. For fuck's sake, hvorfor skal jeg starte? Du kan starte selv. Du har en klar. Har jeg en anden klar? Vi skulle sgu nok ikke. Jeg har en. Har du en? Ja. Så starter du. Revenge of the Sith. Ja. Ja. Folk antager det, altså... Er det den dårligste af de... Folk siger, at det er den bedste af prequels, men de siger stadigvæk, at den er dårlig. Ja, på den måde. og Så så den er god, parentes. Ja, altså, den er... Jeg synes for mig, den er rigtig, rigtig enjoyable. Altså, den er rigtig sjov at se. Ja, du kan godt lide at se den. Og jeg kan rigtig godt lide at se den. Altså, Jeg kan anerkende den. Der er nogle ting ved den, der ikke er... Altså, der er stadig dialog. Mig og de andre beslutter os bare for her den anden dag at se Revenge of the Sith. Ja, Bare sådan, præcis, ja. Og nu har vi lyst til at se den. Men og det er bare en jeg good synes, time. den har nogle af de bedste øjeblikke i hele Star Wars-universet, sker i den film. Der er så mange quotes, man kan... Altså, det er Altså, bare... Og der er så mange memes. Mange memes. Og det er det her, vi quotes, siger og med, det er den her bare følelse af at se en film, og så var sådan bagefter. Jeg havde det godt. Jeg synes, det var fedt. Det var fedt. Ja. Og det er det handler om. Det er det, vi bliver sådan komme tilbage til det her med, at det skal ikke nødvendigvis være en masterpiece, hvis du kan lide at sidde og se den. Så er det, Så gør det. så er det the sequels, som bare... Det er en anden episode. Jeg kunne tror ikke snakke engang, i en det er time rabbit om hole. det. Jeg tror ikke... Jeg vil snakke en time om, hvor meget jeg hader episoder. Ja, det skal vi ikke ud i. Save that for the future, fordi det bliver rigtig, rigtig lang samtale. Så bliver det her afsnit rigtig langt. Men det er Revenge of the Sith, siger du er... Jeg synes, det er fair. Jeg synes, det tænker jeg også, altså det er den, hvis der er nogen af de film, så er det den, der får mest sådan undeserved hate, fordi, Ja. altså igen, den første, altså Phantom Menace, awful. Den Toren endnu værre. Toren er også, Den altså er fine. jeg kan faktisk bedre lide toren end i den. Ja, jeg kan fandme. Ja. Fordi Child Anakin giver mig hjerneskade. Altså det, I can't. Now this is pod racing. Now this is pod racing. Og Jar Jar Binks har, så vidt jeg husker i toren, er han lidt mindre... Han altså, Han han er er slet stadig ikke med i træerne. han er det stadig dejligt. present, men... Han er kun lige en scene til sidst. Sith Lord. Han er i baggrunden i træerne på et tidspunkt. Ja, han er Ja, lige lige en scene præcis. til sidst, hvor man lige ser ham i 2 sekunder. Ja, der er Det lige cameo, ikke? Jeg kunne godt have tænkt mig lidt mere Maul i etteren, faktisk. Jeg synes, Darth Maul, han er fucking nice. Ja, så Darth Maul er cool, men han var bare Men wasted. han blev udforsket mere i... Du det får her ham med, i at, Clone I Clone Wars, ja. Men ja, det er også for at sige, altså, når det kommer til den der prequel, så er de, ud af de film, så er der sådan en stinker, en, der synes, der er alright, og så Revenge of the Sith, den it's pretty good. It's okay. Jamen, jeg synes, det er fair. pretty good. Det er helt Ja, fair. det er Jeg synes, det var rigtig godt det er til, faktisk. Tak. Hvad mere? Jeg sidder stadigvæk lige her, fordi... Jeg ved faktisk ikke. Altså, hvis vi skal holde os i den samme boldgade,
synes jeg, der er rigtig mange, der siger, at de ikke kan lide Solo. Jeg synes faktisk, det var en Jeg har faktisk ikke hørt så mange, der siger, at de ikke kan lide Solo. Jeg har hørt flere gange folk sige, at det var en dårlig film. Tror bare, det er fordi, den floppede lidt sådan i cinema, og så... Jeg tror med på det. Jeg har hørt, det mere det der med, at det er bare sådan lidt... film. Sådan, det er også det, der så desværre gjorde Obi-Wan til en serie, i stedet for en film, som, det er den film, det her skal vi hen og snakke om. Hvis vi går over i serieuniverset, så er der jo rigtig mange ting. Ja, så der er det måske endnu nemmere. Lad os holde os i filmuniverset. Mange tiden. 1,5 time. Det er det sidste, vi snakker om nu. Vi skal jappe det op. Ja, også bare lige så vi ikke sidder med en filstørrelse på 4 gigabyte, når vi skal lave video og sådan noget. Men ja. Vi har jo faktisk 2 episoder her. Ja, sådan set. Men vi finder ud af, hvad vi gør. Måske vil jeg endda til at sige, nu ved jeg ikke, nu skal jeg ikke spoile noget, hvis der er nogen, der ikke ser Breaking Bad, men El Camino får lidt for meget hate, og jeg synes faktisk, den er fucking god. Ja. Og det er ikke en film, der er hadet, men jeg synes, det var en perfekt måde at wrap Jesse's story op. Perfekt måde. Og jeg synes Gilligan gjorde det godt. Gilligan. Ja, det var Gilligan. Det var Gilligan, og så var det, jeg ikke husker, han hedder ham den anden. Det er også lige meget. Gilligan og ham den anden fra Breaking Bad. Hvor det sådan, de har virkelig bare formået at lave en film, som basically, altså den expander bare slutningen. Men de har formået at gøre det på en måde, hvor det ligesom ikke, altså det gør ikke noget ved den originale, udover at det bare forbedrer. Nu får vi lidt mere kontekst. Jeg synes, den får lidt for meget had i forhold til, at der var nogen, der var sur over, at de ændrede på endingen, altså slutningen overhovedet. Så er der også nogle nitpicks med, at man kan se, at Aaron Paul er blevet 3-4 år ældre. Det kan ikke gøre noget ved jo, altså manden bliver ældre. Altså. Men det skal vi bare acceptere. Ja, det prøvede de jo Better Call Saul, også på et tidspunkt, hvor de havde nogle flashbacks. Ja. Og det fungerede lidt bedre, men El Camino var lavet, 19 eller sådan noget. Altså jeg vil sige sådan, nu har jeg faktisk måske en anden en. Andrew Garfield, The Amazing Spider-Man 2. Jeg tror lige, du skulle sige Garfield. Nej, jeg kan også huske, jeg så også The Amazing Spider-Man 2. Jeg elsker faktisk Amazing. Jeg synes, de er virkelig gode. De er dejlige. Jeg synes, de får vanvittigt meget hate. Og jeg vil sige, han simmer på Amazing Spider-Man 2, he cooked. Det var altså, jeg synes virkelig, det er en virkelig god film. Ja, en virkelig god film. Jeg nyder den. Og jeg er selv en kæmpe stor Spider-Man-sim, så jeg tror, du kan sende stort set hvilket som helst okay skuespiller ind i Spider-Man-kostyme, så det synes, det er fedt. Har du set Madam Web? Nej, det har jeg ikke. Det kommer jeg nok også til at undgå af flere årsager. Men jeg ved ikke, om det er et hot take overhovedet, men jeg synes, at Dark Knight Rises får for meget had. Same. Synes du det? Ja. Enig. Jeg kan godt lide Bane. Same. Virkelig godt lide Bane. Ja. Den er okay, men... Altså, jeg ved godt, den er ikke lige så god som The Dark Knight, vel? Men jeg synes, den var fucking god. Jeg synes, det var en god conclusion. Den var fucking god. Same. Jeg er enig. Jeg var virkelig glad for Bale. Nu er det nogle år siden, jeg har set den, men jeg synes, den er måske et lille tak for lang. Ja, altså, den er lang, der. Jeg kan huske, så den biografen det var en studietur i 9. klasse, jeg kan tydeligt huske i København. Ja, kan jeg huske. Det var den første film, jeg sådan igen, der var jeg 11 eller 10 jeg var 14 eller sådan 15. Så var det sådan, det var den første sådan... Jeg blev faktisk hjem for den klasse, 9. klasse, der blev jeg faktisk sendt hjem tidligt, fordi jeg var ude om natten. Det var min første dag, og jeg skulle have en gave af min kammerat Mads, så vi gik ud og skulle finde McDonald's, vi kravlede ud af vinduet. Så skulle finde en McDonald's, vi var væk i sådan 4 timer eller sådan noget, klokken 1 til 5 om morgenen. Det kan ske. Vi troede vi var slik, men vi kom tilbage, og der var nogle rigtig sure lærere, så blev vi sendt hjem, så undskyld far. Vi skulle betale, jeg ved ikke, fucking 600 kroner eller sådan noget for den der pludselig billet. Det er også vildt nok, at de lige vil sende af hjem på grund af det. Ja, det var det folkeskolen? Ja, det var folkeskolen, ja. Min klasse. Vi kom bare hjem sådan 6 timer før de andre, og jeg fik masser af burger, så... Ja, fuck det. I had fun. Men ja, det synes jeg. Amazing Spider-Man får rigtig meget had. Hvem er det, Simmer? Du kan lige runde den af, så. Jeg har ikke lige nogen, altså... Jeg er enig med Amazing Spider-Man, men... Du virker som om, du var uenig med Dark Knight Rises, så kan du måske bare sige, hvorfor du synes, den måske er... At jeg overrater den måske. Jeg tror ikke, vi havde den. Elsker Nolan. Nej, jeg ved godt, det er jo Nolan, så jeg ved godt, du... Og igen, det er en del år siden, jeg har set. Men jeg synes bare, jeg kan huske, at den fik en del kritik for, altså generelt for ikke at være så god som de andre. Og igen, det er ikke en perfekt film, men jeg kunne rigtig godt lide... Jeg synes rigtig godt... Altså, jeg synes Bane var Bale gjorde det også godt, men Bane var virkelig godt lavet i Rise, synes jeg. Jamen... En ting, som jeg godt kunne lide til gengæld også med Spider-Man generelt, ikke kun Amazing, men også de første. Jeg kan godt lide de første originale Spider-Man, og den body horror, der er der i. Det synes jeg, det er mega fedt at spille. Det er rigtigt, og det kan godt huske, der var et guld element med. Ja, men det her med, at i stedet for det web shooter, så kommer det faktisk ud. Men hvordan justifier du så the scene fra toren? The scene. Hvor han går rundt og synger. Er det ikke træerne? Er det træerne? Du mener Bully Maguire? Ja, det er træerne. Hvordan er justifier den? Hvordan, how do you square that? Jeg har altså igen, der tror jeg bare, jeg kommer tilbage til dig med. It's just funny. I enjoy those movies. Det var mest bare lige for at roast lidt. De er virkelig sådan... Jeg kan godt forstå, hvis man ikke har nostalgisk til det, og hvis man ikke har sådan, you know... Ja, og det var for mig. Altså, jeg kan huske personligt, jeg så Spider-Man 2, altså de originale, med, med Maguire,
på min PSP. Jeg har simpelthen fået den til min PSP, så den er siddet og set i bilen, og det er også derfor, jeg holder den. Du skal have den altså, på min dør hjemme med min mor, der har jeg stadig plakater fra billedbladet. Eller det er det samme, når jeg snakker om Dragon Ball også. Det er sådan, jeg kunne aldrig finde på at vise det til folk, som sådan, hvis nu siger, det er en eller anden, der aldrig har set det før, som kender til anime. Jeg kunne godt finde på måske bare lige at se en episode, men jeg kunne aldrig finde på at anbefale det. Nej, det shit is too old, og det var i banebrydende, men det er gammelt. Altså, hvad sker det? I første 5 minutter, så er Goku han med det samme bare begynder at gå over til Bulma og bare rive op i hendes fucking skirt, der kan jeg huske. Ja, det er unhinged. Ja, det er unhinged. Man kan godt se det fra, hvad? Fra Japan. 86, og fra Japan, ja. Så, det er natural. Men ja, nostalgia. Det er en svær følelse at slå. Det er det. Det er det, ja. Men vi har kørt i 1,5 time og 35. 1,5 time 35. 1 time 35. 1,5 time 5 minutter. Så jeg tænker, det bliver en lang episode, det her, og så kan vi godt det op, som sagt, med, i parts. Sagtens. Lidt mere organiseret i starten, og så part 2, det er lidt mere bare rambling. Det er bare også rambling og hot takes. Ja, jamen det var alt for Blockbuster Boys part 1. Farvel fra Blockbuster Boys. Så ses vi måske til en episode mere, det ved vi ikke. Alt efter, hvad vi finder på. Det var hyggeligt. Det var det.